Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it. If you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not here, you're my dream, but I just want it. Yeah, I just wanna. You're my dream, but I just want it.
used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting.
God aften alle sammen, og velkommen til den her fantastiske tirsdag aften, hvor vi har endnu mere League of Legends på tapetet. Mit navn det er Mikke Dimsom Jørgensen, og med mig altid på den her tirsdag har jeg Simon Bimsa Sørensen, og god aften til dig, Simon. Mange tak, og jeg ved ikke, at de her games i dag, de bliver forhåbentlig lige så gode som dem, vi så sidste uge. Ja, lige præcis, og det vender vi ganske kort tilbage til her, fordi at det er altså tale om Challenger Series, vi skal kigge på i dag, fordi desværre så har der altså igen været en turnering igen, som gør, at en af holdene fra LCD ikke kan deltage. Og der er altså tale om Singularity Tricked Academy, der rigtig skulle være på tapetet i dag. Den er blevet udsat til på fredag, hvor den bliver spillet. Så i stedet for har vi valgt at kigge på Challenger Series, og i dag der har vi altså Egedal eSport mod Wicked Gaming på tapetet. Og sidst vi kommenterede Challenger Series, det var jo faktisk sidste uge, Simon. Det var det, ja. Og jeg ved ikke, hvordan vi skal, hvad kan man sige, beskrive, hvilken oplevelse vi havde, men jeg tror underholdende, Clown Fiesta, og jeg var også godt for at påstå sindssyg af nogle af de tre første ord, der er kommet ind i mit hoved. Vi har lært et par ting. Det der med, altså, top lane, den er vi ikke helt sikre på, hvad er endnu. Og så det her med fight, det er vi rigtig, rigtig glade for hernede i Challenger Series. Det er en ting, der er helt sikkert. Lige præcis. Altså, man kan tale om den der øde ø, der bare hedder top lane, som er lidt et meme, men som i hvert fald begynder at vise sig at være sand her i sidste tirsdags. Men det var stadigvæk en fantastisk underholdende kamp, vi havde med at gøre. Der var ikke meget makro i den, men jeg synes bare stadigvæk, at det var fantastisk at sidde og se. Så jeg håber på, at vi bare får halvdelen af det. Bare i dag, så er det altså helt perfekt, det vi har med at gøre. Det kan man i hvert fald sige. Altså, jeg vil måske godt se lidt mere kontrolleret spil, men altså, ellers så bliver det i hvert fald en underholdende kamp, ikke desto mindre. Ja, altså hvis man kigger væk fra den her ø, vi havde med toplane, var der andre ting, vi lærte? Forskellen vand over LCD og så der Challenger Series, som vi har her i Danmark. Altså det her med at fight i LCD, så er man sådan lidt, altså du vil ikke bare altid fight, du vil godt lige af og til lige reset og sådan lige tænke over situationen. Vi så rigtig, rigtig mange gange, hvor de bare så, hey, der er en gut herinde, og så drønede de ellers bare efter ham, altså total tunnel vision på det. De endte så også med at være det, der decided kampen, fordi der simpelthen blev fightet med omkring hele deres gold lead på holdet. Så jeg vil godt se lidt mere kontrolleret spil her i hvert fald. Ja, og man skal sige, der skal også være kontrolleret spil, hvis man skal få håbning om at komme med til LCD i sidste ende. Mm. Fordi hvis du ikke har det, jamen så kan du sgu bare finde farvel til ligaen efter et år, eller et split. Ja. Og vi kan se, at vi er faktisk allerede på vej ind her mod Picks and Bans. Og hvad forventer du af at se her? Altså vi er på 8,5 nu, og vi mener, at Kai'Sa burde være enabled. Det ville jo ikke desto mindre i hvert fald være et underholdende pick at se siden af. Men i hvert fald ikke har set den rigtige, den professionelle scene nu. Så kan man jo se, hvad de her hold synes om den champion jo. Ja, lige præcis. Hun er en meget speciel champion, må man sige. Altså,
som for tiden så mener hun bliver spillet mest på ADC, hvis jeg ikke tager helt fejl. Selvom hun kan bygge både lidt AP også, og hun har attack speed og også AD, som hendes ability scaler på, så hun er en meget speciel champion, men lad os se, om vi overhovedet får hende at se i dag. Altså umiddelbart, hvis man kigger på patchen fra 8.5, så de der mest gør sig bemærke, det er, at vi har haft nogle buffs til Jhin og Nocturne, og så ellers bare nogle af de her mere stable midlane picks, som jeg siger, Galio er blevet lidt nerfed, så kunne godt være, at det kommer til at gøre lidt ved midlane poolen, men udover det, så tror jeg ikke, at det kommer til at have det helt store effekt på den her pick and ban. Nej, og vi så også allerede i 8.4, der var Olaf begyndt at komme med ind i det her, den her meta her, og han er blevet altså også bare buffet her op til 8.5, så jeg tænker, at vi også kommer til at se ham muligvis i dag. Men det er også det første bands her, ja. Ja, lige præcis. Det ser i hvert fald to support bands over fra Wicked Gaming med Red Brom og Alistar, og så har vi Anivia til sidst. Anivia, som også begynder at være mere og mere synlig. Specielt mod de her mere immobile, både AD carrier og midlaners, da hun virkelig kan provide noget. Det Anivia gør så godt, det er, at hun provider den her zone control i teamfight, som er rigtig, rigtig stærk. Og så også et stærkt, hvad kan man sige, midlane counter til Sanger's Engages, hvor hun bare kan sætte muren op, og så lå han bogstaveligt talt ind i en mur. Og vi ser mit yndlingspick, first pick her, Olaf. Jeg er rigtig stor fan af champion. Kan du prøve at uddybe, hvorfor du er helt vild med ham? Jamen, altså for det første, så skaber han den her rigtig, rigtig store backline threat. Da han kan altså ikke stoppe, han har tænkt sig ligegyldigt hvad, så drønner han altså bare ind i en backline. Og så udover det, så har han sådan, specielt mod rigtig mange af de her picks, som er rigtig populære lige nu, som for eksempel Varus. Der, han giver Varus en rigtig, rigtig svær tid i teamfights. Da, når Olaf han popper sin ult, så kan han bare højreklikke på Varus, så løfter han ned bare hænden fra keyboardet. Og så er Varus nødt til at stoppe med et DPS i en fight. Så han er rigtig, rigtig stærk ind i sådan nogle immobile carries. Og over for Wicked Games, så ser vi altså Sion også bliver picket, og man kan jo sige, måske der var det også grund til, at de valgte at simpelthen bane Nivea, så de kunne have den her stærke engage. Men de valgte altså også at svare engagen igen med at tage Rakan og så Sire, og den fantastiske duo, de to der er. Jamen, altså allerede hvis du kigger på draft lige nu herovre, altså der er jo ikke noget at putte fingrene på. De har nok de tre stærkeste champions lige nu i deres respektive roller her, altså. Rigtig, rigtig, rigtig mange powerpicks, de allerede har fået her. Så kan det være, at der kommer et powerpick også over til Wicked Gaming her. Ryze er stadigvæk en meget stærk midlaner. Ja, helt bestemt. Det lukker jo så bare allerede nu Sion til at gå top, så her har de ligesom mistet den flex-mulighed. Det kan man sige, altså Sion er begyndt at blive mere og mere synlig i midlanen. Altså, jeg har set ham så sent som i dag over i LCK. Ja, de spiller på 8.4 der, så der er selvfølgelig nogle små ændringer, men hvorfor er det, man begynder at se Sion i midlane? Jamen, det er simpelthen fordi, han den her champion, som, jamen, hvis du spiller ham midlane, så ikke nok med, at du har den her tank. Du har altså også en champion, som virkelig kan bully lane og stadigvæk have kontrol i lane. Og det åbner sig altså også op for, at du kan få mere carry-orienterede toplaner, såsom Fiora eller Camille, som er bandet i det her game. Og så har han jo også den her unstoppable onslaught, så han kan jo bare løbe ned igennem floden, ja. Hvis det endelig skulle være en engage. Så der er på en måde også lidt galt jo over det. Ja, det er, ja. Apropos, den her pick and ban undrer mig lidt, specielt det her med, at vi ser altså over fra Wicked Gaming her, at de banner rigtig nok Braum, Alistar, men separerer ikke Sire, Rakan, duo. Og samtidig så en af de laners, du rigtig gerne vil have som en, sammen med for eksempel Caitlyn, det er Braum, for han giver hende altså rigtig, rigtig stærk laning phase. Så det virker ikke helt som om, at de har været sikre på, hvad de gerne vil have her, før de gik ind i pick ban. De vælger sådan Morgana, som man også har set, have en rigtig god synergi også med Caitlyn her på det seneste. Hun har den her dark binding, man kan se den trap under hende, få et headshot et sted, auto attack, går ind i 9 cabernet, så der er rigtig meget burst potential, hvis man rammer ind i de her dark binding også fra Morgana. Ja, det er simpelthen bare dark binding, og så er det altså næsten ligegyldigt hvad, medmindre det er en tank, så er det altså næsten bare et kill her. Så det er en rigtig, rigtig oppressive lane. Og så ser vi altså en Ornn gå op imod den her Sion. Og ja, der er måske ikke så meget at sige der. Det bliver selvfølgelig en meget sjov tank top lane. Og så, ja, Cassiopeia over i Ryze. Man har set, at de to de går meget lige op hinanden, og det er et form for skill matchup, som man siger. Ja, helt bestemt. Det kan godt være lidt farligt at pick Cassiopeia, though, når du ikke har set enemy jungler, for hun kan godt blive, hvis de nu picker en jungler her, som er rigtig meget gank potential, så kan vi altså godt se Cassiopeia blive sat i en rigtig, rigtig svær situation. Ja, hun er meget immobil, og
hun kan så altså bruge sin miasma og sin ult, hvis det er. Hun ja. Skal, endelig skal have noget disengage, men altså, det bliver ikke så stærkt, hvad kan man sige, før omkring level 6, hvor hun kan begynde at stunne med sin ult. Specielt for den måde, Kashapaika kan lide at spille på, det er altså aggressivt og fremad i lane, da hun er den her mere lane bully. Så det bliver lidt interessant at se, hvordan vi kommer til at se Dinglemann her spille mod den her Ryze-Jarvan combo. Mens vi kigger her på de her to comps her, er du sådan begyndt at, hvad kan man sige, kigge over på en comp og tænke, at der er måske en lille fordel med det, de har valgt her? Altså, jeg er generelt bare altid rigtig stor fan af, når vi ser en Syra Khan combo samtidig med, altså med en masse engage, som er faktisk lige præcis det, vi ser her fra Edal. Vi ser den her rigtig kraftige, backline her med Kashapaika og Syra, og så ser vi altså rigtig meget engage i form både af Rakan, Olaf og Owen her. Så umiddelbart kan jeg rigtig, rigtig godt lide deres comp her, for den giver mig altså rigtig mange muligheder. Og også når vi snakker om objectives her, for det giver mig altså rigtig meget kontrol i de her mindre punkter af mappet. Jeg er også meget enig, det virker som et rigtig stærkt teamcomp, de har fået draftet sig der i dag. Altså, du har selv ind på med den her engage, som er fra både Rakan, fra Olaf, og også lidt for oven. Han kan jo også godt bruge sin guldged, der bare kommer ned fra himlen med elementer. Så der er rigtig meget god synergi i det, de har valgt her. Omvendt, så vil jeg heller ikke udelukke Wicked Gaming, fordi der er også nogle gode ting i den, men jeg synes bare, jeg kan sige, helheden passer bare bedre til i dag. Altså man kan sige, det Wicked Gaming her har kørende for sig, det er, at det er deres comp rigtig gerne vil her. Vi ser Sion, han er altså en lane bully. Vi ser Jarvan, han er også en champion, der gerne vil gank early. Vi ser altså deres botlane her, som også rigtig, rigtig gerne vil ind og virkelig gøre noget her i early game. Så vi kan altså godt se en comp her fra Wicked Gaming, som hvis de får en fordel i early game, kan vi altså godt se dem måske løbe cirkler rundt om Edal her. Vi kommer rigtig meget til at afhænge af hvordan de spiller det. Ja, lige præcis. Og hvis man også kigger på, hvordan stillingen er, Edal er, man må nok våge påstå store favoritter til at være til at vinde CSD her. De har altså vundet deres tre tidligere kampe, og de har alle sammen vundet 2-0. Samtidig så ligger Wicked Gaming også lidt nede i den dybe ende, kan man godt sige. Altså, de har en sejr, men altså, de har altså også tabt to. Så man må sige, Edal er måske en form for favoritter, og jeg vil våge påstå, at de bliver en større favoritter med det teamkamp, de har valgt. Ja, helt bestemt. Altså, deres teamkamp, og så kombineret med altså deres record herinde for CSD, så burde de helt klart være store favoritterne gående ind i det her game. Og lad os ellers kigge på, altså vi har kigget på, hvordan Edals winning condition er, hvad er Wicked's winning condition? Altså vi ruser meget deres comp over for Edal, men hvordan skal Wicked gå hen og vinde den her kamp? Altså det Wicked Gaming, de skal gøre her, det er altså, de skal bruge deres, de her champions, som har rigtig, rigtig meget, meget potential til at skabe noget ravage her i early game. Og så handler det altså om, at lige snart de har den her lead, lige snart de forhåbentlig kan få nok et bot tower ned, eller få skadet rigtig meget på top tower sådan her, så roterer, får taget af Harold, får taget flere tower, og så må de ellers aldrig nogensinde slippe foden fra speederen her, for hvis de gør det, så giver det altså nok tid til, at til Edal eSport her, de kan prøve på at catch up og tønde spillet her rundt omkring. Men du har stadigvæk Edal til at tage det første map her at gå ud fra? Det har jeg helt bestemt, ja. Jeg synes, deres draft game simpelthen bare flere muligheder, For at spille gamet. Så, altså hvis Wicked Gaming, det er rigtig meget med, hvis det er altså win lane win game, hvorimod Edal, så har de altså flere muligheder for ligesom at spille op til Wicked Gaming senere spillet. En anden ting, jeg også lægger mærke til, altså det her Syra Rakan bot du her, de havde en fantastisk 8,5. Jeg mener ikke, der var så mange ændringer ved dem, hvis der overhovedet var. Jeg kan ikke lige huske det her på stående fod, men jeg synes bare, nej, lige præcis, og jeg synes bare, det man så for dem i 8,4, det var, jamen muligvis er hun den stærkeste ADC, der er PT. Og samtidig så får hun altså også Rakan med, som, jamen altså, hvis de to er sammen, så buffer de jo bare hinanden mere eller mindre med en form for passiv. Så jeg tror simpelthen, der kommer til at være problemer, selvom man siger, ja, Morgana og Caitlyn, de er gode sammen, så er der altså bare ikke nogen bedre synergi, der er mellem Syra og Rakan. Altså nok ser vi Syra som, altså i sig selv er hun en rigtig stærk ADC, men når vi pære hende op sammen med Rakan, så er der altså ikke, så er der meget, meget få komboer, som ligesom kan matche den her power, de får. Lige præcis. Jeg tror, det var i forrige uge, hvor jeg talte, at ved alle LCS-kampe, både EU og NA, der var der altså 9 kampe med Syra, og hun vandt altså 8 af dem. Det er altså en meget høj winning percentage, føler jeg. Det er det helt klart, ja. Nå, men nu er vi også så små på vej ind i game. Så, lige præcis. Vi er endelig kommet sammen med Swift her. Hvem tror I vinder ude i chatten?
bliver det, får vi se Wicked Gaming tage første, eller give første sejr, eller første lose for sådan der, til Edal, eller bliver det altså Edal, der fortsætter deres rigtig lange her? Ja, lige præcis. Og det er altså Edal, vi har på Blue Side, og Wicked Gaming over på Red Side. Så som sagt, giver SP7 med, hvem tror I, der vinder? Men Simon, nu spørger jeg dig. Hvad skal vi holde øje med her i Early Game? Vi skal helt klart holde øje med, hvor de her to junglers, hvad de kommer til at gøre, for det kommer rigtig, rigtig meget til at afhænge af. Jamen, kan Jarvan få nogle tidlige ganks af? Kan han få forset nogle fordele her for det her Wicked Gaming lineup, som rigtig, rigtig gerne vil, som sagt, have de her early leads her? Eller kan Olaf prøve at stabilisere nogle af de ganks, som Jarvan nu laver? Så det handler rigtig meget om den her tracking, vi kommer til at se. Samtidig skal vi også kigge på Caitlyn og Morgana, hvor aggressivt de kan få lov til at spille i lane. For jo mere aggressivt de kan, jo mere kan de altså punish den her Syra Khan level, den her Syra Khan, før de kan nå at, før de kan nå at få et par levels. Ja, man kan jo snakke om, de skal bekæmpe ild med ild. Altså, der er Syra og Rakan, de skal også være aggressive, fordi Rakan har simpelthen den her stærke engage. Så de skal altid prøve at spille aggressivt, men kan de svare igen med den, så som du siger, så kan det godt gå hen og blive interessant dernede i botlane. Det skal vi i hvert fald håbe, altså hvis sidste uges kamp var nogen indikator for, hvordan det kommer til at se, så må det ikke, at vi om en 20 minutter er ved at have en 100 kills eller sådan noget. Ja, gerne minimum, hvis det kan lade sig gøre. Ja, det altså, jeg ved, hvad rekorden må er for LCD, eller for både LCD og CSD Games med forhold til kills. Måske vi kunne sætte en ny rekord. Det er spørgsmålet. Jeg ved ikke, om vi har så stærkt et stat team, som de har i LCS. Det synes jeg, det er svært lidt på. Ja, men desværre, der er altså ikke lige nogen, der kommer og visker mig sådan noget, der. Nej. Så hvis der er nogen, der ved det i chatten, så sig endelig med. Så skal vi nok se, om jeg ikke lige kan få fanget det. Men ellers er det jo meget standard, at Simo, de står bare og farmer lidt hister her, og der bliver til gengæld også pushet ned fra Caitlyn og Morgana. Ja, ligesom, altså, ligesom forventet. Altså, indtil videre, så ser vi meget tingene gå, som de ligesom skulle. Vi ser de forskellige lanes have den pressure, og ja, der er ikke så meget overraskende her indtil videre. Der er dog en ting, jeg godt kunne tænke mig lige at snakke lidt om her. For vi ser altså, Jarvan, han går altså electrocute her. Og der er rigtig mange teams, som egentlig er begyndt at, som er begyndt at tage Predator på Jarvan over i LCK. Og det er måske lidt interessant, at man sacrificer noget den her early burst, som Jarvan har, for senere at kunne komme lidt i position med Predator, det her. Ja, når man tænker på, altså han har sin flag and drag, og lad os se, om der sker ikke noget, til udmærket klar over, at Olaf, han måske godt kan have problemer. Ja, han får altså skænker red buff i sidste ende, der bliver altså også flag and drag, men han får altså ikke lige præcis nok dem op. Jamen, han bliver nødt til at løbe væk derfra. Han kan godt komme i problemer. Botlane er begyndt at rotere over, men dem er altså ikke meget HP. Samtidig så er midlane altså også begyndt at komme ned. De begynder også at slå hinanden. Psyche får altså gengæld lige tower shot. Og Dinkelmann og Toaster er altså også begyndt at slå lidt på den anden dag. Altså Toaster begynder at sabe den. Kalhita er måske også fangt fuldstændig forkert sted her. At de fanger til gengæld også Dinkelmann, og kommer den her Dark Binding her. Dinkelmann bliver nødt til at flashe ned. Det gør Shoei altså også, og så får han en plus shot. Rakan er i far her. Rakan er altså i store far, ja. Psyche er altså med, det er fremme med Jeppe, han er altså også rotet ned. Kenneth. Dark Binding misser lige præcis. Prøv, men Psyche er altså også kom alt for langt ind under tårnet her. Og Kalihir, han kan lige med sidst overleve. Psyche er måske et gengældes stort problem også. Rakoth, han er altså også rotet ned. Men han rammer altså ikke med de her fjerde. Åh, ja. Det begynder lige nogle ting, vi så i tirsdags også, det her. Så er vi tilbage. Men faktisk et rigtig, rigtig smart... Rigtig smart invade her fra Jarvan, fordi Olaf er altså en champion, som ikke nok med, at han gerne vil gå low i jungle. Han er altså, han går altså også normalt ret low i jungle, da det giver ham det her bedre clear. Så det er faktisk et ret intelligent gank, eller invade her. Prøv at exploite nogle af de svagheder, som Olaf normalt har. Han vil jo nemlig gerne gå low, så han får den ekstra attack speed. Så derfor, ja, det er meget, meget klogt, det han gjorde, og de får jo altså også til sidst først blot ud af det. Det gør de, ja. Det var måske også, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det lidt mere, hvad skal vi sige, et noget mere extended og allerede starten på et clown fiesta, men det skal jeg jo ikke brokke mig over.
Altså, der er blevet brugt også nogle summoners. Altså, der er blevet brugt 4 over fra Edal, mens der også røg 4 over fra Wicked Game. Men altså, det er altså 2 af dem, der røg fra Formagana, så hun kunne få det her first blood. Men en rigtig vigtig summoner, vi ser hernede, det er Cassiopeia's Cleanse. For det betyder altså, at Jarvan og Ryze, de kan altså godt gå ind og prøve at dræbe hende her. Specielt med EW'et på Ryze. Det giver altså et sekunds root. Det er altså nok til, at Jarvan han kan prøve at follow up. Det er ingen mand, skal være noget varsom ind i midtlænen her. Og det skal Psyche, altså måske også, han fortsætter de her meget aggressive invader, for så flag and drag sig tilbage til sikkerhed. Og vi har i hvert fald fået en kamp, som der er gang i allerede nu, Simon, det kan vi bare roligt sige. Det er i hvert fald andet ved... Altså de lige, hvad skal vi sige, et par minutter, hvor de lige løb rundt der og fightede. Andet vil det i hvert fald være lidt understatement. Og så vil jeg også gerne henvise dig til, at Dragon Pit er en Infernal Drake. Endnu mere. Ja, lige præcis. Her hvor Dark Binding rammer, der kommer en trap, der kommer en egen kald på net. Kommer også en auto-attack, hun misser lige præcis sin Q. Jeg ved heller ikke, om det har været nok til at få Rangoff ned, men det er altså nok til, at vi kan skabe pres ned i lane. Det var lige præcis den combo, vi snakkede om i Champions Select der. Rigtig, rigtig meget punish, hvis du bliver ramt. Men så Sion er også begyndt at lane pull i Kombardo. Man ser den her stærke, han har i hvert fald en bedre wave clear end Ornn, må man sige. Og det er i hvert fald med til at hjælpe ham på vej, og så have den her lille CS lead, der han har indtil videre. Ja, men en CS lead på 7, det er jo ikke noget at gøre grin af, specielt ikke kun 7-0 endgame. Men spiller show er altså meget, meget aggressivt. De får altså svaret den her aggressivitet igen, ned fra Wicked Gaming, ned i botlane, som vi snakkede om, inden Champions League. Altså, de kommer ind og viser virkelig, det er altså os, der skal dominere den her lane. Vi skal ikke have et finger eller et ben til jorden. Mm. Det er, vi ser i hvert fald rigtig, rigtig meget trading hernede. Det ser ud til, at begge hold de er meget, meget content med, at faktisk spille den her lidt mere aggressive style hernede i botlane. Og det kan jo kun betyde gode ting for os, som ser. Det kan det helt bestemt, ja. Skal jeg se Sein være lidt bange herop. Ornn kunne godt mulde det her tønden. Ja, han flasher lige præcis væk fra den her, men han har ikke meget HP. Der kommer lige præcis det sidste afsted, og så får han altså også et kill. Det var rigtig, rigtig disrespectful at blive deroppe med både så lav mana og så lav liv her. Samtidig får han også brugt flashen, så det er et gratis kill der til Combardo. Så det kunne også godt være, at Olaf vil prøve at kigge heroppe. Rigtig aggressivt her fra Angok. Jeg tror til gengæld, de får fat på Shory her. Det gør de også, og han får kill også. Men han bruger altså sin flash. Samtidig bruger Kalia altså også sin flash af den ene. Og måske er Jeppe altså også problemer. Han får altså lige helt væk fra dem, og så overlever han. Men virkelig stærkt spillet af botlane hernede. Fra Isdal. Det var i hvert fald... de var i hvert fald klar på aftrækket, men ingenting er helt sikkert. Vi ser dem her på en firm break. Ja, Psyche er måske gået lidt for langt ind. Han får altså fængel fat i Rangoff, som er virkelig low. Men altså, Dinkelmann er altså også roteret ned. Han får lige præcis til sidst fat på ADC'en, men så får de altså også et kill over på Dinkelmann. Det var aggressivt. Det var måske ikke helt det play, man havde forventet, men han er selvfølgelig også kød Warrior Jarvan. Ja, men han havde nok ikke forventet, at der var en Jarvan, der lige pludselig ville tage kampen op der mod 3 mod 1, men altså, så kan man snakke om, var det værd eller noget, altså umiddelbart så tænker jeg, altså, det er en for en, han får ADC'en, ja, det kan godt være, det er det værd. Jamen altså, de stoppede Draken, hvilket selvfølgelig er det vigtigste her, så det må man sige, det var nok det bedste, de kunne håbe for i den her situation. Jeg sidder og læser her, at det højeste antal kills, der har været i ét game med Edal, det er altså 43 kills i ét game. Så vi er omkring 38 derfra. Ja, jamen vi begynder nedtælleren, så vi skal nok holde op til at undervejs i kampen. 43 kills, ja det, det må i hvert fald have været underholdende at se på. Ja, jamen lad os da få det samme igen. Jeg vil i hvert fald ikke stå i vejen for det, hvis det er. Nej, det vil jeg i hvert fald heller ikke. Og for samtidig også vide, at for Wicked Game, der er altså 49.
der er noget, der tegner på, at det her Clown Fiesta, vi så i tirsdags, i tirsdags her, det er altså ikke bare noget, vi lige så der. Det virker til, at det er ret regular occurrence. Ja, ja. Kom bare du med de der kampe igen, siger jeg bare. Det skulle da i hvert fald være hyggeligt. Det er da en ting, der er helt sikkert. Og måske bliver Brokeback fanget lidt her. Dem og kom bare du, de er altså lige nærheden af. Han prøver at bruge en stop roster til at komme væk. Men jeg tror simpelthen, det er alt for sent. Så er spørgsmålet, hvem der sidste ende skal kille. Bliver det toplaneren eller bliver det jungleren? Han bruger sig alligevel sin ult for at komme for at få fat på ham. Men de får til sidst fat på ham, og så får dem sit første kill. Dem han misser sin axe, og så har han altså nødt til at bruge ordene fra Combardo. Det er jo ikke det mest velkommunikerede, men sådan er det jo. Det var rigtig, rigtig godt spillet af dem der. Dog for Wicked, altså Infernal Drake her, det er altså Toast og Psyche, der sammen går ned og får fat på den. Dem han gemte sig op bag ved væggen op i Herald Pit, så Brokeback altså ikke kunne se ham, før han var gået alt for dybt ind. Og samtidig så ser vi altså også både Jungle og Mid her fra Wicked Gaming sige, hey, hvis han er top, så burde Drake jo egentlig være free. Så, ja, og så måske vi se også i Genji, det er rigtig meget skade, der kommer fra den her ranker. Han får altså også sidst fat på Shoei, kan altså også få Jeppe ranke. Det tror jeg lige præcis ikke, han kan. Psyche går ind med. Og så får han altså et kill, og det gør Jeppe altså også. Så er vi på 9 ud af 43. Altså, rigtig, rigtig smukt engage her fra Kalhira her på botlanen. Det er altså, det var vist så godt spillet, som man kunne i en 2 mod 3. Men jeg ved ikke, om de havde set, at Psyche gemte sig om bag muren, ellers havde det jo været fantastisk, og de kunne have fået et dobbeltkill der. Men han gemte sig altså, inden han altså kom ned og hjalp sin botlane. Det er, jeg tror måske ikke, det der virker lige så godt, hvis vi ikke har set en Jarvan der. Og så har vi den allerede. Vi har, ja, Karabarn har mange navn. Banyan, oh, Dominion og Bruce Banner, og jeg sågar læst Thomas the Tank Engine. vi har altså fået Band of Commander over på Brokeback. Så nu har vi et banner og 9 kills. Der er mange ting, vi skal holde styr på det her game. Men, ja, jeg håber på, at I begynder at have første række fuld her på bingo-pladen. I går i hvert fald efter fuld plade. Vi får en rigtig god Dark Binding, bliver ramt af Dinkelmann her. Shoei bliver brugt altså også nu, men Dinkelmann kan slå væk fra det, fordi Shoei han altså ikke vil ind under det her tårn. Vi burde lave det LCD bingo. Ja, det gør vi da. Det gør vi næste uge, hvis vi skal kaste CSD igen. Så kommer den igen. Så laver vi en bingo-plade. Det gør vi. Vi skal have banned minion, så hver gang at vi siger, at vi glemmer top lane, så må lige strege ind. Ja, det bliver rigtig godt det her. Ja, for vi var tæt på at få alle 10 champions ind i midtlane her, så vi begynder lige at ramme. Så ja, det var lige før, tilbage til vi siger det igen. Jeg var begyndt at blive lidt nervøs her for hvad vi skulle se, men nu er alle tilbage i midtlane igen, og så er jeg jo sikker på, hvad vi ser. Ja, og Shoei er altså på tid op igen. Han prøver en Dark Binding, men Dinkelmann, ja, han får altså dodget den. Der er gode happy feeds på ham her, Cassiopeia. Det må jeg sige. Det her lane setup undrer mig lidt, at vi har sign mod E-Days botlane top, og så har vi botlane fra Wicked Gaming midt mod Dinkelmann. Det er virkelig ondt, de ikke sender botlanesen til at matche hinanden, siden at Wicked altså burde være. Jeg opdagede slet ikke dem her egentlig. Hallo? Jeg tror lige Discord døde. Nå. Jamen, second fight vi lige fik der. Vi gik fra at have det her stille og rolige play her, til at lige pludselig, så vi alle 10 mennesker midt igen. Helt klar på at fight. Så det er i hvert fald, vi er i hvert fald tilbage til det vi kender her med de her games. Lad os se. Vi ser også, at Saya, hun har altså fået completed sin
sin Essence Reaver her, og har sit seal, så hun er altså ved at være stærkere end Caitlyn på det nuværende tidspunkt. Så det er måske nu, hvor vi kommer til at se en Wicked Gaming lineups simpelthen tabe ned det her moment, som de har opbygget sig, da champions er fra Edal her, de er altså stærkere på nuværende tidspunkt. Så det kan være nu, hvor vi bare får de her 10 mand midt for ligesom at prøve at stalle gamet lidt. Det var i hvert fald en taktik, vi har set et par gange. Eller taktik, det er måske så meget sagt, men Ragnarok kan være i store problemer her. Rakan er lukket ned, tager rigtig, rigtig meget skade. Og han går helt ikke lige præcis ned her. Igen ser vi altså bare, hvor kraftfuld den her Morgana Caitlyn lane kan være, når den er spillet godt. Vi ser også, at nu er vi begyndt at få den her lidt mere traditionelle opstilling her. Vi har nu toplaneren her top, eller vi har Ryze top og Cassiopeia er altså også top her, og botlanen er midt, så vi ser altså de her, hvad skal vi kalde dem, noget mere traditionelle lanes, hvor lanersne meget matcher hinanden. Det næste store punkt for aggression, det kommer nok til at blive den her Rift Herald, hvis det er noget, som holdene de kunne ønske sig at contest. Og umiddelbart, som det her game er gået, skulle det undre mig, hvis vi ikke kommer til at se det som et point of contention. Olaf er på vej bot her. Han har poppet sin hurt, der ser det ud til. Vi kunne se Brokeback være i problemer her. Men det er Sion, så han tager ikke så meget skade. Vi har tyndet. Kaiki. Det er den Warrior Jarvan der. Han gør altså noget skade. Rigtig godt flash fra Kombardo. Det ser vist ud til. Flash fra Morgana. Hun rammer bindingen. Skulle vi se Kombardo gå ned her. Det gør han også ganske rigtigt. Samtidig Jeppe går ned. Han disrespectede botlane duen her. Altså, den her action, det er i hvert fald, vi ser lidt af hver. Først så botlane her, hvor de disrespecter altså lidt, at de ikke har nogen vision fra det her Wicked Gaming lineup her. Og så bliver de altså kort med den her, rigtig fuld skade Jarvan her, som på nuværende tidspunkt gør rigtig, rigtig meget skade. Samtidig så ser vi Jeppe gøre det, som nok kan kaldes den typical AD carry her, hvor han går alt for langt fremad i net. Toast! Han gik altså ind alt for tidligt her. Ragnar nu ofte, går ned. Tid til Rakan overlever. Vi ser teleport ind fra Kombardo, han ulter. Morgana bliver nokket op. Han burde gå ned her. Og så sker der ikke mere ved det. Jarvan, det lykkes altså også at komme ud her bare med 200 HP. Det er altså anden gang, hvor vi ser begge carries fra det her Wicked Gaming lineup disrespect den her Syra Khan dual lane her. Det skal vi altså se dem have styr på, hvis de stadigvæk gerne vil prøve at tage give det første defeat her til det her Edal lineup. To 21 kills på 18,5 minut. Det er jo vi kunne være på track til at bryde den første de fleste kills her. Nu ser vi altså Sion er gået midlane. Det kunne være fordi de forventer Cassiopeia til at være herinde. Og sådan Bannon of Command er altså rigtig, rigtig god mod Cassiopeia. Fordi Cassiopeia, det hun gør, er altså hun skader rigtig, rigtig meget magic damage. Men når en minion ikke kan tage magic damage, så tager det altså rigtig, rigtig lang tid for Cassiopeia at dræbe den her minion. Vi ser altså, at begge carries fra det her E-Day lineup sidder altså midt lane. Det er måske ikke den mest hensigtsmæssige opstilling. Ja, det betyder altså, at ikke dog med de share XP, de share altså også rigtig, rigtig meget af det her gold. Som altså i the long run benefitter Wicked Gaming rigtig, rigtig meget. Hvis vi sådan tager stok på hvad vi ser her med items, så ser vi altså, Saya hun har allerede ramt sine to items her, så hun er altså rigtig, rigtig stærk lige nu. Og så ser vi Caitlyn, hun er altså stadigvæk, vi ser altså her, at hun har
components til at finish sine to items her. Men lige nu er hun stadigvæk ikke særlig stærk. Og hvis vi kigger på midt, kunne vi se Rift Cloud gøre noget her. Vi har omkring 5 sekunder til at dræbe den. Sejr for den. Det kunne være en fight her. Downflash ud. Og der er ikke mere contention her. Arnold! Morgana bliver knocked up. Hun burde gå ned her. Kan de tøne til meget mere. Sejr bliver nok han flash væk. Han ulter. Han bliver interrupted. Og han går ned til en Olafx her. De kunne måske tøne den her til en Baron. Det ville være, risky, selvom at jabbe den op her. Men det er to mennesker nede. Det er kun 20 minutter ind, så den er ikke særlig tanken her, Baron. Så ud til bare vil gå for, for to ind, eller for to towers her. Wood kunne tage den med, med den her Rift Herald. Så ikke helt ud til, at Wicked Gaming har lyst til at give den her op. De leder lidt efter en fight her. De ender bare med at give den op her. Det er vist også det smarteste valg her. Men nu ser vi altså, det er kun 300 gold, der separerer de her to hold efter 21 rigtig, rigtig vilde minutter her. Hvis vi kigger lidt på de items, der nu efterhånden er ved at være her, ser vi altså, at størstedelen af den her, at goldet her, det ligger altså på den her Jarvan fra Wicked Gaming her. Og så ellers så ser vi en relativt stor lead for Sire. Hun er altså omkring lige meget foran, som Jarvan er over Olaf, altså omkring 2.000 guld. Så det betyder altså, at vi har den her champion i Sire, som er rigtig, rigtig, specielt rigtig stærk her på det her tidspunkt, omkring midgamet her, hvor hun får 2-3 items. Og hun har altså en 2.000 guld lead over den her Caitlyn, som i midgame er rigtig, rigtig svag. Så det betyder altså, at hun har rigtig meget impact lige nu. Umiddelbart så ser vi også et game, hvor der egentlig ikke er så meget vision, hverken aggressivt eller defensivt. Vi har et par pink wards her fra Wicked Gaming her op mod topside, men udover det, så ser mappet egentlig meget, meget sort ud for begge hold. Hvilket måske er en af de ting, som jeg specielt havde en stor del kritik over i sidste uge her, hvor det egentlig bare rigtig ofte blev noget med, hvor folk de stod et kæde, og så løb de egentlig bare alle sammen ind i det her ind i Fog of War her, og så var det ellers bare at håbe på det bedste. Men allerede nu, så er det her game egentlig noget bedre spillet end det sidste uge. I hvert fald det her med, at de kan altså finde ud af at sætte deres lanes op, sådan at alt farmen ikke bare går til spillet her. Hvilket er rigtig, rigtig rart at se, at vi ligesom ikke har den her... Det virker i hvert fald til, at de her hold har en bedre forståelse af, hvordan man ligesom sætter mappet op. Nu begynder vi altså at se den her prioritet omkring Baron her. Vi kommer altså til at se den her prioritet nu, hvor begge hold, de er altså begyndt at fight lidt for den her vision heroppe. Og så er det jo så nu, hvor specielt den her... Specielt den her rune, som zombie ward kommer til at have en rigtig, rigtig stor impact. Den altså kan efterlade rigtig mange wards, som kan tage rigtig lang tid at clear, og også være rigtig farlig at clear for et enemy team. Vi ser nu også efterhånden, at Ornn, han er begyndt at vinde den her matchup mod Sion nu, som Ornn gør mod en del tanks senere, specielt da hans, faktisk mest af alt bare fordi hans W her, det gør procentskade. Så det er virkelig, virkelig stærkt i de her tank matchups. Men ellers så ser vi egentlig bare rigtig meget af det her med, at vi ligesom sidste uge faktisk alle bare går midt, og så egentlig bare håber for det bedste her. Altså hvis man ønsker at se et blodigt game, så er det nok i hvert fald den bedste måde at gøre det på. Men hvis man ønsker et mere high,
man kalde det, et mere macro game, så er det måske ikke den allerbedste måde, så er det i hvert fald bedre måde at sætte, sætte mappet op på. Og det er Bannon Minion Battle i botlane, hvor begge simpelthen har brugt deres Bannon Minion, deres Ban of Command her. Så det er simpelthen bare, det er endnu mere noodle fight her. Efterhånden så er Ryze også begyndt at have completed begge sine sine scaling items, både med Rod of Ages og også med sin fully stacked tier her. Så nu efterhånden er han begyndt at blive ret stærk her. Så i de her fights burde vi se ham have en ret stor damage output her. Han har også summoner spellbook her. Jeg vil måske egentlig godt se ham base her og pick up en cleanse her. For den er altså noget mere impactful mod det her EDA lineup. Lige nu er der altså bare den her infamous Baron Dance, hvor det ene hold de pusher ud midt, så har de priority for Baron Pit, så kan de gå ind og clear her. Så bagefter så ser vi altså det andet hold push det her midlane ud, og så ellers bare gå frem og tilbage. Så indtil at der er nogen, der ser en mulighed for at få et catch her, så bliver det altså bare den her stille og rolig frem og tilbage spilning. Ellers så er det her egentlig bare den, hvad skal vi kalde den, der lidt mere stille og rolig fase af spillet, hvor der egentlig ikke bare sker så meget, fordi det lige nu holdene prøver på, det er egentlig bare ikke at ligesom ødelægge det, alt det, de har sat op indtil videre. Vi ser en binding miss på Olaf. Det kunne godt have været den, som ligesom havde startet det hele her. Men den missede desværre, og så bliver der egentlig ikke mere på det. Og i Baron Pit, så ser vi altså 7 wards nu, hvor halvdelen af dem, det er zombie wards, og resten er altså control wards. Så det er the power of zombie wards. En rigtig, rigtig god rune, specielt når man spiller jungle her. Jeg er ret imponeret over, at spillet simpelthen har slået så meget ned efter en yderst aggressiv early game her. En Cloud Drake går over til Edel her, den næste Drake, og faktisk den sidste Drake i det her game, det bliver endnu en Infernal. Så hvis der ellers ikke er sket noget action inden da, så kan vi i hvert fald være helt sikre på, at det er omkring den, hvor det kommer til at gå op. For ingen hold har lyst til at give have nogen at få den her Infernal Drake her. Vi ser en... Edal har simpelthen fået rotatet sig frem nok til at få et position på top tower her. Og det går altså ned, samtidig så ser Wicked Gaming altså, at der er ingen mulighed for, at de kommer op på contest den her. Så de går altså ind og forklæder alt den her Baron Vision, de havde. Og så begynder dansen altså bare foran endnu en gang, eller forfra endnu en gang her. Sejren begynder at komme i position her. Måske leder de for en fight her. Der er Banner Minion mid lane. Så den kommer altså til at push ind her, så vi har omkring 2 minutter før, der kommer til at i hvert fald være action. Og vi ser Morgana. 3 mand, Rakan ult. Og ult. Knock up. Den flasher væk. Caitlyn er nede. Vi ser Sein ult knocker 2 op. Ryze skal også ned. Det her burde være en fight for Edal. Rigtig, rigtig god cataclysm her. Men det er simpelthen bare ikke nok, da begge deres backlines er døde her. Det var et rigtig, rigtig godt åbning her fra Rakan. Vi ser altså Morgana gå ind i den her jungle helt blind. Og det ender altså med at blive punished rigtig, rigtig hårdt af et sindssygt godt Rakan ult her. Jeg forventer bare at se dem gå ind her og prøve at pressure mid her. Og så bagefter prøve at sætte op for Baron.
Kashipai Clinton måske kommer gavet med her. Rigtig, rigtig god combo fra Jarvan, og han har altså lige præcis nok til at tage den her Kashipai ned. Det her, det skulle være nok til, at de kunne få i hvert fald det her in-hit tower, og så burde de bare back off med reset. Nu når vi ser dem vi ser et sign teleport bagfra her. Måske kan de kollapse her. Han rammer Rakan. Rigtig, rigtig meget skade. Vi ser Caitlyn gå ned. Kan de få sejr ned her, eller bliver det total katastrofe? Double kill. Han flasher væk. Men jeg tror, det er nok her. Rigtig, rigtig godt spillet her fra Rangot på sejr. Det er total katastrofe lige nu for Wicked Gaming. Vi ser noget af det, som EDA gør rigtig, rigtig godt. Den her cohesion, og lige snart de er med på et play, så går de altså bare for den. Så det her, det burde være starten på slutningen. Vi burde se så meget pressure på Wicked Gaming nu fra den her midtlige inhibitor dernede, at det her burde være en gratis Baron til Edal. Og så burde vi altså snart se slutningen på deres spil. De går simpelthen bare direkte for den i langgang midtlige pressure. Vi ser Rakan hoppe over for at prøve at disrupt Jarvan. Måske ser vi et steal her. Kan Wicked Gaming komme tilbage i det her game, eller bliver det her slutningen for dem? Han går rigtig tidligt over, han ulter her. Vi ser næsten... Det bliver en Baron til i dag. Det var det rigtig, rigtig, rigtig tidligt, han gik ind her. Han havde ingen vision, så han var nødt til at gå ind for det blind. Men han går ind, prøver at skabe så meget disruption som muligt og få det her smite. Men i sidste ende, så var det altså simpelthen ikke nok. Da alle fra i dag simpelthen bare pullede off på samme tid. Igen, rigtig, rigtig smuk spillet og rigtig, rigtig smuk kommunikation fra Edal her. Så det her, det burde være slutningen på et yderst exciting spil, som i hvert fald også har vist et mere strategisk side fra de her hold her. Her kommer den Parrot Bandit Minion, og det var et skud. 7 tilbage. Det var 2. 3. 4, 5, 6, 7, ej, den får ikke det sidste skud ind her, men det er simpelthen bare the power of the Bannon menu. Det er en 10 skud, og så er der altså ikke mere in-hip tower tilbage. Specielt da de champions, som er allerbedst til den her wave clear, det er altså de her long range mages, som sjovt nok ikke kan gøre skade til minions, som ikke tager magic damage. Draken er også, Infernal Draken, den er også her minut, og vi ser altså bare Edal sige, der er altså ingen grund til at prøve at pressure alt for hårdt her. Så de siger, altså, de resetter bare, og så er de altså klar på at tage den her Infernal, og så for alvor prøve at close det her game out. One ultimate her. Rigtig godt flash for Ryze. Måske kan han komme ud her. Vi ser bare Olaf bare løbe efter ham. Måske kan han tøne det her. Kom an på, hvor backupen kommer herfra. Kan. Ej, han går ned her. Igen, rigtig, rigtig godt ultimate her fra Combardo. Det er måske en champion, som hvis du er fra Wicked Gaming, så kunne det godt være, det er en af de champions, du ser på at bande ud her i næste game. Men en af de ting, jeg i hvert fald gerne vil se dem gøre i næste game, det er helt klart at spille den her Sai Rakan duo op. Både da den har været rigtig, rigtig vigtig for Edal her. Der ser vi altså simpelthen bare Rakan går alt for... rigtig godt Sai ulte, flash ud på rooted 3. Morgana kan ikke bevæge sig. Rigtig godt Sai ulte her. Men der er simpelthen bare for meget skade på Ragnarok. Den her Sai Rakan duo, den er simpelthen været rigtig, rigtig vigtig for den her sejr fra Edal. Sejr er det ikke endnu, men det ser rigtig, rigtig meget ud, som om det her game er ved at være slut her.
Der kommer All Ultimate endnu en gang. Men det betyder simpelthen slet ingenting, for Ragnaroth er legendary. 15-3-5. Rigtig, rigtig, rigtig godt spillet det her game fra ham. Så det her, det er måske en af de games, hvor... hvor det jeg nok vil have... Det jeg nok vil tage med fra det her game, hvis jeg er... Wicked Gaming, så er det, vi kan sagtens spille op med de her Edal e-sport. Men... Sire og Rakan, det er altså et no-go. Det er ikke noget, de skal have over igen til dem. Da det var rigtig, rigtig effektivt for dem, det her game. Den her Ornn er måske også en ting, som man vil kigge på og have gjort noget ved. Hans ult var rigtig, rigtig vigtig for dem i de her fights her. Og hvis vi ligesom skal kigge på, hvis vi skal give en MVP for det her første game, så vil jeg helt klart sige, at det bliver altså Ragnaroth her. Han har spillet de her fights rigtig, rigtig godt, og han var altså rigtig, rigtig vigtig for hans holds sejr her. Især ham også gøre altså mere skade end hele enemy team faktisk. Altså rigtig, rigtig impressive. Rigtig, rigtig impressive spillet her. Men så vil vi jo se i næste game, om Edal kan fortsætte deres win spree og close den her ud med endnu en 2-0 sejr, eller Wicked Gaming de kan opsætte her. Så ser vi jer efter pausen. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Velkommen tilbage til anden game her i serien mellem EA Sport og Wicked Gaming. Altså sidste game, der var det var et rigtig, rigtig intenst early game, hvor vi så rigtig, rigtig mange proactive games, eller rigtig mange proactive plays her, hvorimod så senere hen så vi egentlig slå rigtig, rigtig meget ned, specielt hvor det kom til den her meget, meget infamous Baron Dance her. Og vi så rigtig mange gode ting fra begge holdene. Vi så også nogle ting, som var knap så gode. Blandt andet så vi rigtig mange af de her noget disrespectful ting, såsom vi så tre eller fire gange i midlane, hvor holdet fra, eller hvor begge carries fra Edal, eller fra Wicked Gaming her, de stemmer altså alt for langt op mod den her Syra Khan, og bliver punished alle gangene. Så det, jeg gerne vil se i det her game, det er altså, at de respekterer noget mere de her modstandere, de har fra Edal Esport her. Udover det, så er der nogle af de her picks, såsom den her Syra Khan duo. Den vil jeg rigtig, rigtig gerne se splittet det her game. Det var en rigtig, rigtig stor faktor i det her i den her win. Men udover det, så synes jeg faktisk, at det er et game, som begge CSD-hold faktisk kan være rigtig, rigtig, rigtig tilfreds med. Vinderen af sidste game, det var altså EA Sport. Så de fortsætter altså deres, det må så være deres syvende win i træk her. Men nu tror jeg også efterhånden snart, at vi må se gamet begynde her. Gælder dem, der er hul igennem her til Miki, som vist er kommet tilbage her. Hvis du er derude, Miki, så lad mig høre dig. Lad mig høre din smukke stemme. Men i hvert fald, så sidste game, der så vi, specielt omkring den her Baron Dance, der så vi altså, at Edal, de virker altså noget mere sikre omkring den her Baron, og de viste, at de var klar til, lige så snart der ligesom var en mulighed, for eksempel i top lane her, hvor de roterede op for at tage det her tower, der var de altså klar på direkte bare at rotate op, hvor vi så, at den her Wicked Gaming lineup, de var altså lidt mere, de var ikke lige så klar på at spille. Eller i hvert fald, de var ikke lige så klar på at vise tændene her og bide fra sig. Nu skal vi så, nu tror jeg så småt, vi kommer ind i Champions League her. Begge hold med er i hvert fald klar, så det kan kun det er må være lige på trapperne her. Og så kom vi altså
en Champions League for game nummer 2 mellem Idal og Wicked Gaming. Og det første band her, det bliver slet ikke unpredictable. Det bliver altså Sire her. Da Rakan er altså den svære del af den her Sire-Rakan lane. Du vil hellere have Sire solo end Rakan solo. Så det er slet ikke underligt at se det her band her. Specielt da vi så Rengoth have en rigtig, rigtig stor impact på det her pick. Og det her Fiora band, det er også et band, vi så first sight på red side her sidste gang. Så det undrer mig lidt, om de her CSD-hold måske har spillet lidt sammen og siger, at det her pick, det er altså et rigtig, rigtig farligt pick hernede. Enten fordi det counter nogle af de matchups, de gerne vil spille, eller fordi de simpelthen bare ikke ved, hvordan man spiller ordentligt imod det. Og et Sion band igen, en af de her champions, hvad skal vi kalde dem, rigtig, rigtig stabil lige nu. Han er så rigtig, rigtig stærk. Vi ser faktisk også oven, så vi er garanteret ikke at få den samme top lane matchup som i sidste game. Måske vi får nogle, hvis vi fik nogle lidt mere aggressive top lane picks, så kunne vi godt se, om vi kunne slå den her 49 kills top for Wicked Gaming her. Og det ser ud til. Okay, det bliver Jarvan-banden her fra Wicked Gaming. Lidt sjovt, fordi jeg synes egentlig, at Kelki, han spillede en meget fin Jarvan sidste game, og det var egentlig også noget, jeg godt kunne have forventet at se ham fortsætte med i det her game også, da det egentlig var en ret god champion herfra. Men forståeligt nok, så prioriterede den her Olaf som first pick, som den virkede vist var ret effektiv her, så det er både det er både denial fra dem, men altså også et rigtig, rigtig stærkt pick her. Og jeg er tilbage fra de døde. Hvor har jeg savnet dig. Ja, jeg har været klart mange gange, men send jeres sure brev til Yuzi. Ja, jeg beklager meget, at der er de problemer her, men altså, jeg tror, vi alle sammen ikke ved, hvor ustabil net nogle gange kan være, og det har jeg desværre i hvert fald her i det her hjem. Men jeg prøver i hvert fald at se, om jeg kan komme med her. Jeg er desværre ikke in-game, men jeg har en måde, hvorpå jeg kan se det direkte på, så bare roligt. Jeg skal nok gøre, hvad jeg kan for at hjælpe mine kære kollegaer så meget her. Ej, det er jeg glad for. Jeg må sige, altså, nu slåede gamet helt ned, efter du forsvandt. Det var ligesom om holdene, de tog lige 2-3 timers stillhed for dig. Så må sige, at jeg var ved at løbe tør for ting at sige, men så var det heldigt, vi så meget hurtigt Baron, og så sluttede gamet så også. Så altså, helt løb jeg ikke tør for ting at sige. Godt. Men ja, jeg burde være klar. Jeg håber virkelig på, at nettet holder. Så lad os da se, hvad der kommer til at ske. Et Caitlyn pick, som også er, hvad skal vi kalde det? Det er i hvert fald en af de champions, du forventer at se fra sidste game, og også bare fra 8.5 generelt, da hun er en rigtig, rigtig stærk laner her. Og Choke er også en top laner, som egentlig sælger i nogle bully lanes, virkelig bare klarer sig rigtig godt på grund af hans rigtig, rigtig store, rigtig, rigtig store sustain. Og Sivir, den synes jeg faktisk er meget interessant. Jeg ved ikke helt med dig, Simon, men altså Sivir, vi har ikke set hende i et stykke tid, men der er selvfølgelig nogen, der bruger hende som en form for pocket pick. Det er, altså, jeg ved, Rickles er en rigtig stor fan af den her Sivir, men det er ikke en champion, som du ser særligt tit. Men hun har selvfølgelig sine steder, da hun rigtig kan denare, eller hun kan i hvert fald rigtig hurtigt clear en masse farm. Og specielt den her Banner of Command meta, er det rigtig lækkert med AD at kunne clear i de her minion waves. Ja, hun har jo sin Ricochet, som bare hopper fra sted til sted, så kan hun med sin crits begynde bare at fuldstændig wreck den der Bannon minion, eller hvad man skal kalde den. Men altså, og så er der også det her Sivir win condition late game, som jeg tror ikke, vi nogensinde kommer af med, men som bare er til stede hver gang hun bliver valgt. Ja, når du har win condition med 4 items på Sivir, ja. Men det her Braum pick er jeg faktisk også rigtig stor fan af. Jeg ved ikke, om det er intentional eller hvad det er, men Braum Caitlyn er en rigtig, rigtig brutal lane. Så det, de picker hende væk, giver rigtig god mening her fra Wicked Gaming. Og så ser vi alle midlaners yndlingschampion, Galio. Hvor hyggelig han både er at spille med og imod. Så det må ikke, at vi kan se en del botlane fokus her. Det giver også rigtig god mening med det her Talia-band, at de vil altså gerne spille omkring de her lanes med den her Galio. Men jeg synes, det efterlader en Galio-Camille-kombo.
der er til sted. Men altså, ja, toplanerne er valgt i form af triggers, men man har også set Camille krykke ind i junglen nogle gange. Mm, helt bestemt, helt bestemt. Det kan jo være med til at gøre, at hun har den her, hvad kan man sige, hun er den her ubeskrevet, eller i hvert fald usete person, som bare kan gå ind og gank, og så hov, lige pludselig, så er der en gal, og så er der altså bare party i botlane. Ja, hov, så er der altså ingen vej væk, og så går det altså ned herfra. Taric pick. Det giver rigtig god mening mod, mod den her Wicked Gaming Comp allerede, da deres mål rigtig meget burde være den her med, med at teamfight. Så på den måde kan man se, at ultet herfra fra Taric burde få rigtig stor value i det her game. En Vegar, det har jeg glædet mig endelig til at se. Han er egentlig min yndlingschampion, fordi jeg hvis man kommer over de der 1000 AP der. så begynder han at kille lidt, ja. Ja, det er så... en ting helt sikkert, ja. Kan det godt gøre meget ondt, men altså, mod en gal, kan det fungere? Altså, jeg kan godt se ideen med det. Jeg tænker, at det er noget med, at den her med, at Galio, altså hans lane er en. Det er ligesom, hvis du spiller Corki. Der går du også bare den her call, og så altså, farm. Vladimir. Nå, men for at vende tilbage, altså det er det her med, at han har den her lane, som egentlig ikke rigtig er, så du punisher ikke så meget lane her. Så på den måde kan jeg godt se, at du egentlig bare gerne vil prøve at farme op her på den her Veigar tidlige spillet. Som Vladimir. Det er en af mine... jeg kan rigtig godt lide ham som toplaner, da han giver rigtig, rigtig meget... rigtig mange muligheder for et hold. Men måske mod en Cho'Gath er han ikke min største favorit. Specielt da Cho'Gath har den her sustain, som jeg snakkede om tidligere. Så han kan være rigtig svær at bully ud af lane. Specielt som Vladimir. Da Cho'Gath altså bare kan bygge noget magic resist tidligere. Som i form af Spectre's Cowl. Så tager han altså næsten ingen skade fra den her Vladimir. Og så allersidste valg, det blev altså Karsix. Og det er altså et pick, jeg rigtig godt kan lide, fordi jeg synes, det passer meget godt til en form for splitpush, som jeg tror, de sætter op med både Galio og Cho'Gath. Mm. Ved du, hvad en af de favoritkomboerne er med Cho'Gath? Nej, med hedder han Karsix? Det er, at du løber igennem busk, og så sted for du, så løber du lige med din enemy team, for du kan altså ikke blive spottet af noget som helst, og så ulter Galio altså lige ovenpå dig, så får du altså din submarine Galio-ult her. Den kan altså, godt blive caught off guard, når Galio lige pludselig ulter back ind din backline her, og alle bare i vild panik. Den har jeg faktisk ikke engang tænkt på. Det er rigtigt, du siger det, fordi Karsix, han kan ikke blive spottet af noget, hverken Red Wards eller modstanderen selv, så han kan altså komme ind rigtig, rigtig dybt backline, som er med til enable Galio og hans ult. Det der lige præcis her med at Karsix ikke kan blive spottet, der kan tage godt blive hen på, men det var Max Law i en af gamesene, der løber han altså lige midt ind i to af enemy hold, bare for lige at få lidt vision, så løber han væk igen, uden at blive spottet. Så Karsix er altså rigtig, rigtig stærk, som altså næsten bare som en levende ward her. Det kan man godt sige, og man, der er også en vis dansker over i LCS Nordamerika, som ikke spillede det særlig godt, fordi han mødte en anden dansker fra midtlane af. Altså det var så svenskeren, der spillede den med C9, hvor han blev ramt to gange af, altså i stealth af Bjørksens Sindre E stun, og så døde han ellers. Så der man kan sige, ja, der er en Vegard, som også har stun, som også er med til at og vise Karsix, og han kan også bare bruge sin hvad hedder det? Er det Dark Matter, jeg mener, den hedder, hans W Vegar, og så kan han altså fuldstændig nuke den her Karsix. Altså, Karsix skal i hvert fald passe på, fordi han er rigtig, rigtig squishy her, og så specielt mod en lineup med Vladimir, Vegar og Sivir, de har altså rigtig meget skade, så hvis han bliver caught out, så er han altså meget, meget sandsynligvis død. Stunning som Vegar og Sivir, de har altså også lidt protection, både i form af Braum, men altså, Vegar har sin stun, Sivir har sin spellshield, så der kan altså godt være nogle ting, som gør, at han får problemer, den her Karsix, senere hen i spillet. Altså, i hvert fald, det bliver rigtig svært at engage på den her Wicked Gaming lineup, specielt da engaget, vi ser fra E-Dale, er altså ikke særlig stort. Og det er altså en lineup, du har altså ikke bare lyst til at løbe mod de her, fordi de gør altså rigtig meget skade, før du så egentlig når dem. Så jeg vil sige, at det her lineup fra Wicked Gaming vil egentlig nogenlunde favor her, specielt da engaget, vi ser fra E-Dale, altså simpelthen ikke er nok til at komme ind på livet af den her comp. Så vi kan godt se et Wicked Gaming lineup her, som egentlig bare prøver på at kite bagud hele gamet her, og på den måde egentlig vinder de her fights. Ja, og så som sagt er der late game Sivir, late game Vegar. Jeg tror ikke, vi behøver meget mere at sige meget mere end det, så tror jeg godt, folk forstår, hvad det er, vi mener med det. Ja, det er... Vi har to win conditions. Normalt er det 4 items Sivir. Her er det 4 items Sivir og 1000 AP Veigar. Altså,
vi ser i hvert fald et E-Day lineup her, som i hvert fald ikke kan tillade sig at gå late game. Men nu ser vi de her to komme sig. Hvem tror du så tager den nu? Altså, min hjerne siger mig, at Edal vinder, altså fordi de simpelthen er det her tier 1 hold. Men mit hjerte fortæller mig altså, at den her comp, vi ser fra Wiki Gaming, jeg tror godt, de kan pull den off her, specielt hvis vi ikke ser Edal få det her kæmpe lead, som hvad hedder det, Wiki Gaming i hvert fald ikke var i stand til at få sidste game. Så jeg vil tillade mig at tro, at Wiki Gaming godt kan tage den her og give dem deres første tab det her. Og i team faktisk, der skal de ind og fat i den her CV'er. Ellers kan hun så bare waveclear alt push væk fra dem, selv efter. Så de skal virkelig ind og fat på den her LC, hvis de skal gøre sådan nogle forhåbninger om, at vi ikke skal se den her late game CV'er. Men ja, vi er egentlig kommet videre her til kamp 2, og det har altså været med hiv og trisser, både fra kasterne og nok også fra nogle af spillerne her. Men giver jer igen jeres besøg med, hvem tror I bliver vinderen af den her kamp? Bliver det Wicked over på blue side, eller bliver det Edal over på red side? Og ja, lad os håbe på, at vi kan få en kamp uden store problemer. Skal vi ikke bare sige det sådan, Simon? Det vil i hvert fald være lækkert. Og så skal jeg prøve at gøre mit bedste og kaste med omkring 17 fps. Det bliver problemer, men jeg må ikke, jeg kan komme igennem det. Jeg vil i hvert fald gøre alt, hvad jeg kan. Altså, det er jo godt, du ikke er, du ved, play-by-play eller sådan noget. Play-by-play, det er vigtigt, du kan se, hvad der foregår eller sådan noget, altså. Det skal nok blive interessant her, men altså, vi havde jo også en interessant stream sidste tirsdag. Massiv to kampe, som vi havde at gøre godt med. Og forhåbentlig så får vi altså også, ja, endnu en god kamp her. Vi ser bare et hurtigt boxblad her. Ja, det er heldigvis bare et hurtigt boxblad, så må ikke vi skulle være tilbage her inden for så lang tid. Det kan man i hvert fald håbe på. Vi ser ja, hvad siger du? Jamen, vi ser faktisk, hvad hedder han, Vigar her med Comet. Det er ikke noget, jeg har set før. Normalt synes jeg, plejer at se Vigars, den hedder Summoner's Spellbook. Så den ved jeg faktisk ikke lige så meget om, hvad ideen er her. Om han simpelthen bare føler, at han mangler noget skade, eller hvad det ligesom er her. Men man kan formode sig, at det er et eller andet med, at han simpelthen, hvis han rammer sit E, så kommer han altså garanteret at lande på sit target. Så kom vi også ind i game her. Det var lige præcis det, vi gjorde, og lad os da håbe på, at vi, som sagt, vi får en god kamp igen. Det ville i hvert fald være super lækkert, hvis vi gjorde. Det er jo alle casters store drøm at få nogle games, som er både, der både sker noget i, men vi også ser holdene spille godt i. Og så bliver det jo en god dag. Og hvad forventer du, vi ser her i early game? Altså, umiddelbart så tænker jeg, at vi kommer til at se den her top lane, den kommer til at være i favor fra Vladimir, og vi kommer til at se en bot lane, som kommer til at blive pushet rigtig meget ind mod, her mod Jeppe og Shory her. Så på den måde kommer vi til at se et map, som er meget split op, tror jeg, med Kassik, som gerne vil blive på hans bot-side her, og Olaf, der gerne vil op på top-siden. Og ligesom split mappet, da de har hver deres side af pressure her. Så på den måde tror jeg gerne, at jeg tror, holdene vil være tilfreds med bare at dele op mappet. Vi ser en contest hernede på blå buff. Olaf er ikke spottet endnu. Han kan hjælpe. Han stjæler blå buffen. Kjell nødt til flash, hun bliver locked out. Der! Vi er 1 minut og 45 sekunder inde, og vi er allerede i gang. Nå, der røg Miki igen. Jamen, så er vi jo klar. Men altså, vi ser et, hvad skal vi kalde det? En ikke så normal åbning her fra Wiki Game, hvor de simpelthen de får snedet Olaf hele vejen bag dem og får stjålet det her blå buff fra K6. Og oven i købet får de altså også et kill på kicken. Så det er en rigtig katastrofal åbning her fra Edal. Vi ser K6 og Galio Room over til det her blå buff, og Olaf hætter op nu. Så vi kan faktisk risikere at få endnu en fight allerede lige her om en 20 sekunders tid her.
Oh, Karsten, han går for et tidligt gank top her. Han indser altså, at han kan ikke conteste det her blå buff. Og Vladimir har ingen pool endnu, så han er nødt til at flash her, ja. Rigtig god respekt flash her fra Vladimir. Fra Broke Black. Broke Black i alle her. Så nu ser vi altså en Olaf, som er omkring et helt level op her på, på Kha'Zix allerede her. Og det er så altså utrolig katastrofalt i forhold til, til gameplanen fra en Kha'Zix. Hvis han falder bagud, så bliver han altså, så bliver han altså squashed, som det insekt han nu nok engang er. Så vi ser allerede, vi ser en fight mere hernede. Sivir er ikke nej, hun er nødt til at heal her. Det ser ikke ud til, at der bliver mere end det. Rigtig, rigtig godt heads-up spillet her fra E-Days botlane. Måske også en lille smule disrespectful fra Wicked Gaming her. Og første Drake er faktisk en Infernal Drake, så vi kunne godt se en del action her tidligt. Men vi ser faktisk, på grund af det flash Vladimir, han er nødt til at burn early her på top lane, så ser vi faktisk, at lane er svunget lidt i en anden retning end den, som man normalt vil formode sig, den vil tage. En anden ting, der faktisk er lidt interessant, det ser ud til, at Cho'Gath, han har Triumph her. Der er poppet Predator ned i bot lane. Flash X. Kan han tynde der? Han går rigtig, rigtig low. Kan de prøve at få Taric her, før han kommer ud? Han går ned fra en Piltover Peacemaker her. Men de burde have Taric her. Det gør hun, men vi ser altså en red buff for Caitlyn, som kan blive rigtig, rigtig træls her senere i spillet. Eller senere i lanen. Så det er et godt gank. Men der er måske også lige en lille smule deep her fra Kiki her. Men han får selvfølgelig også transitionen lige til hans botlane her. Og umiddelbart ser det heller ikke ud til, at Caitlyn, hvis hun pusher den her wave ind, kommer til at få nok til at kunne få sit BF, når hun backer, som Sivir altså har fået. Så det kunne godt blive lidt, vi kommer nok til at se en forskudt backtiming her fra Caitlyn i forhold til den fra botlane her fra Wicked Gaming. Det betyder altså, at hvis Kiki vil være rigtig, rigtig, rigtig fræk her, så det han gør nu, når han ser botlanen fra Edal back, så løber han altså direkte på den her Inferno Drake her. Han er ikke spottet her en scrying orb, så det kunne godt være, at det var det, han prøvede på nu, når at hans botlane kommunikerer op her, at Caitlyn altså er backet. Olaf, han går rigtig low, han har ikke noget flash, så han burde gå ned. Dinglemand misser hans flash taunt, og vi ser altså dem ikke stole på Dinglemand her, og waste af sit eget flash. Så det er rigtig, rigtig dybt af Kelki der, uden at være sikker på, hvor meget River der er wardet. Så vi ser ham altså blive punished for det her. Det kunne godt have betydet noget, de kunne måske have prøvet for den her Infernal Drake her, men dem, han er altså, han siger altså, hey, jeg er altså, jeg kunne godt bruge de her wolves her, for han er altså lidt langt bagud her i XP, så vi resetter bare her, så tager de altså det ene kill der, og er tilfreds med det. Vi ser faktisk en relativt stor farmforskel allerede ved at skabe sig her i midlane. Det er altså 54 til Galio og 41 til Veigar. Jeg er måske også lidt forventet med i den her matchup, at Galio han har en vis early power her. Men vi må se, om Toasted Life her kan prøve at mindst den her fordel lidt senere i spillet. Kiki, han kunne se på, han kunne prøve at gå ind og conteste det her rød buff her. Han er altså level 6, kun til Kha'Zix level 4. Kunne han få det her, kunne han altså virkelig, virkelig skabe ravage for den her Kha'Zix. Men han skal passe på, for der er altså et Galio ult, så han kunne godt blive punished rigtig, rigtig stort. Så ud til, at han bare tager raves her, hvilket er rigtig nemt for, når man er Olaf, da hans axis kan altså fortsætte med at bare spamme ud. Kha'Zix går altså botside, så det betyder altså, at vi ser altså Olaf være en, han er nok omkring en 2-3 levels foran her. God aften, Simon.
God aften, Mathias. Jamen, jeg kommer lige og hygger med her. Oh, Predator er poppet. Han løber op mod top lane. Åh, det ser ud som om Combato har stået lidt problemer her. Ja, jeg var egentlig Brokeback, og så kom ned med den Olaf her. Altså, jeg ved ikke, hvor meget du har set Olaf her i den sidste patch, men det har været rimelig ekstremt, hvor meget dominans han har haft. Mm. Han har rigtig, rigtig meget pressure i de her 2-2 skirmishes og sådan. Ja, især det her med, at de her early games er meget, meget svært at kontrollere, indtil du kommer ud til en god midt til late game. Ja. Det kræver, at du kan peel rigtig, rigtig godt bagud. Og det er ikke bare den her soft peel her. Det er, du ser vi altså engage her på Xavier, og de får egentlig godt dodge her, og de får egentlig parter rigtig, rigtig fint her, men det er ikke helt nok med de her to semi-tanks, de har. Så Cosmic Radiance poppet. Han går ned her. Jamen, nu ser vi faktisk, at Edal, de har turnet lidt på det her gold lead, eller gold loss deficit, de sad på her, og egentlig hentet en 502.000 guld her de sidste 2 minutter. Hvad siger du til det her tempo her, de er begyndt at lægge for dagen? Altså, det er rigtig, rigtig godt spillet her, for vi ser altså jungleren fra Wicked Game ved at top her. Det betyder altså, at de kan sagtens gå for det her playbot, specielt lige nu, der har Galio altså muligheden for at pressure den her Veigar rigtig, rigtig hurtigt. Så det er egentlig bare rigtig god brug af de ressourcer, de er til rådighed. Altså det her med, at de simpelthen bare kan rotate så hurtigt. Så det er et rigtig, rigtig intelligent spillet af ID her. Ja, og så har de selvfølgelig RNG Guards med sig her. Med den her Infernal Drake her. Det passer altid med, at når du er the underdogs, når det er sådan, at du er bagud 0-1, jamen så er der altid foræret en Infernal Drake til modstanderen. Og man tænker, ved du, vi kan altså godt lige komme tilbage i det her game her. Det er så det her, det er et rigtig, rigtig stort temposving, vi ser her fra Edal. Fra at være nede og have en Karsikstar level 3 til en Olaf level 6 til det her nu, det er et rigtig stort forskel. Der skulle de lige have været inde foran her, den her Galio her. Spørgsmålet om de kan få ham. Det ser ikke ud som om, det er noget problem her, og det gør egentlig, at de kan holde dem inde i gamet her. Helt stemt. Men vi ser altså et lille mechanical misplay her, som altså resulterer i, at Olaf er nødt til at bruge sit flash her. Ja, man skal altid ind foran, når der bliver charged på Galio så. Og jeg beklager lidt, at jeg har lidt influenza her, så min hals den driller lidt, men det var, så du slap for at skulle sidde alene i aften her. Jamen, det er jeg også glad for, Mathias. Det er også lidt hyggeligere, jo. Jamen, lad os se her. Nu må vi skal ligesom ind i gamet her. Vi ser altså Brokeback. De er begyndt at køre noget mere blatter mere på top lane her. Nogle gange har man flexet det. Vi har set især fra Roligans side af, har Alec faktisk kørt meget midt. Og når det så gik helt galt med counterpicks på ham, jamen så er de faktisk flexpicket til top lane på Nihus. Altså, hvad det er egentlig her champion, som egentlig er rigtig stærk, for han har den her, selv i nogle unfavorable matchups, kan han altså holde relativt sustained. Vi kunne se nogle problemer her. Han er desværre rimelig underleveled, Sherry, her. Men nu må vi se, om de kan holde lidt stand her, nu er de altså oppe på even gold. Det er egentlig okay at komme tilbage igen, i forhold til det swing, der ellers var ved at komme fra Edals side af. Men jeg tror faktisk, at Even Gold stadigvæk favor Wicked Gaming her med deres comp. Det er altså en comp, så vi ikke har nogen problemer med at gå lidt senere hen i spillet. For de har altså flere damage threats, og de har altså stadig nogle okay tanks i form af Olaf og Brom her. Ja, man skal bestemt heller ikke kæmpe sig af en Xavier. Hun har et ekstremt fint early game. Hendes semi, der er et lille spike i midgame, hvor at hun ligesom falder lidt ud, og så popper hun egentlig ind igen, lige snart hun begynder at komme med en BF sort her, og så en static ship, når hun begynder at kunne wave clear bare på stor og se 2 out of 6 her. Nu ser vi altså en lille smule trading. Se her, om dem han kan få executor her, han får egentlig flasher rundt om her. Spørgsmålet om det er nok til at holde dem i liv her. Er de begge to i problemer her? Det ser ud som om, at de får disengage her mod Toast. Det var et noget sent Veigar ult her. Havde han ultet før Galio damage reduction var kommet ind, så havde de altså kunne drive dem her. Ja. Jeg får ultet lige lidt for sent her. Og det kunne muligvis have holdt hans kammerat i liv. Det får vi nok aldrig at vide her, men det kunne godt se sådan ud. Men altså, man kan så sige, at han skælder ud. Jeppe, han var lidt problemer her. Det så ud som, at Riot lige autospoilet her. Den har det med, at den altid skifter kamera, hvis der ikke er blevet lavet gældsag. Dinglemann er måske lidt i problemer. Nå, han slipper vist med liv i behold.
vi ser det her rigtig kendte build fra Olaf her, hvor han har altså sit Predator, og så er han altså ved at bygge Righteous Glory. Så det er altså et build, hvor han rigtig gerne vil ind og dumpe den her Caitlyn fra auto-attack hans frontline her. Ja, og nu ser du som om, at han skal altså bare tilbage og lige have reset. Og følge egentlig okay med i farm her, og han er selvfølgelig 15 bagud med 2 score her, men altså, de lagde noget pressure dernede. Han har egentlig nok til at gå tilbage og få sin Essence Reaver her, så han holder rigtig godt med her i power lige nu. Ja. Men altså, man skal også lige holde øje, det kan godt være, at de har en rigtig fin scaling comp på Wicked Gaming side af, men man skal også holde øje med den her Combato på Jogath. Nu har vi set det game her. Brokeback, han går faktisk ind, men der kommer altså Cosmos Radiance på den her Terrica, og vi ser Combato kommer altså, teleport ind. Howl. Okay. Oh. Combato snakket ham ikke. Han vil give killet til Ragnoth, og ender altså med Ragnoth, han dør i stedet for. Jamen, nu må vi se, om de egentlig kan holde stand her. Det ser ud som om, at de får wave clear her. Spørgsmålet er, om de har lyst til at tage de her fights her. Det lignede et lille collapse her med Veigar. Kom fra den anden side af her, men får de egentlig stoppet det her. Og de danser lidt omkring den her havel her, men jeg tror egentlig bare, at de sidder og gemmer og håber på, at de kan snakke et kill her. En ting, der er lidt interessant med den her kamp fra E-dagen, det er altså, at de skal passe på over fra Wicked Gamer, for de har altså rigtig, rigtig stærkt secure på den her på neutral objectives. Og vi kunne se, on the hunter bare popped her, så er det altså bare disengage. Ja, ja. Nu, man kan sige, at de har jo lige fået et kill her for godt og vel næsten en minut siden her, men der er ikke blevet en reset og snakker om, hvilke objectives, der skal tage her. Mm. Jeg vil måske gerne se, at man spiller lidt mere sikkert formsat det lille lead, man nu engang har fået, og så begynder at ligesom adjust rundt omkring på mappet og sige, det er faktisk det, vi skal gå efter her. Ja. Det føles som om, der mangler noget mere clear-cut kommunikation i forhold til, hvad har vi gjort nu? Hvad er målet? Og så den her, altså den her reset her, det virker meget som om, at det er en af de ting, der virkelig er et problem for de her CSD-hold. Ja, men det kræver også rigtig meget, den her omstilling fra solo queue af. Nu er det ikke egentlig som jeg siger, at de ikke er vant til at spille på team, men altså det, når man går fra at være et semi-high dansk team til og så være blandt de absolut bedste, men det er jo den her kommunikation, hvornår man skal falde tilbage, og hvornår man skal lytte til den her klare stemme på holdet, der siger, nu disengager vi. Og det der med at greet, ikke går ud over alt fornuft. Og det kender folk godt fra solo QA. Det her, men der er jo lige kill, han skal kun have et slag eller to slag. Nej, der er bare lige en wave mere, jeg skal bare lige, ja. Ja. Og så må vi så se, om det ene, den ene minion er værd at dø for. Hmm. Nu ser vi altså Brokeback, han harasser lidt på Combato. Spørgsmålet er, hvordan han kommer til at duel her mod den her Cho'Gath, fordi Cho'Gath er jo den her annoying presence. Og jo længere du kommer ind i gamet her, jamen jo værre bliver han egentlig, og han kommer også til at sagtens kunne deal med tanks her. Nu er det selvfølgelig en simpel booster, du har på sådan en Vladimir, der bygger. Ja, nu har han godt nok bygget ret meget AP i den her omgang her, så han går nok efter at gå fuld all in på Caitlyn. Mm. Men det bliver også interessant at se på hvad måde Vladimir itemiser, right? Fordi han kan også godt bygge nogle af de her lidt mere, bygge sådan noget som Leandris og de her, de her items for at bygge, de er lidt mere med den her Cho'Gath split push, eller han kan bygge de her, altså full on offensive item og prøve at blow enten dem eller Ragnarth op her, før den her Cosmic Radiance kan komme ind. Så det er lidt, i forhold til, hvad callet fra holdet er her, hvad deres mål er. Der kan være den hurtigt lette måde, og ikke den sikre, men det er faktisk bare, som du selv siger, man går ind og tager dem, og man tager Ragnarth ned på. Nu ser vi altså en gauge her fra Wicked Gaming side af, der bliver poppet en udødelighed, og et super lækkert stun fra Toastag, og så får de altså et fornuftigt comeback. Det burde være hævligt. Ja, det burde være hævligt her, men det burde ikke være nødvendigt for at få det her top tower her. Men altså, en hævligt kan sætte op til, at de kan få et gratis objektiv mere på mappet. Vi ser dem faktisk bare split, ja. For vi ser Jeppe gå top sammen med Shory, og så ser vi bare Olaf begynde den her hævligt her. Ja, og så vil jeg meget gerne se et reset her fra Wicked Gaming af. Nu har de altså lige established en rigtig fin goal lead. Fået 2 kills, goal swing, objective, og så en hævligt her. Og få sjov wave nu her, så skal der altså bare resettes, og så skal der til at calls nogle nye objectives i forhold til, hvad er deres win condition med deres teamkamp.
og så spille derefter. Vi har selvfølgelig Simon, der lige er blevet muted her. Jeg tror, vi har ham tilbage her lige om 2 sekunder. Åh, for pokker da. Det var, det var lige, der var lige gjort sådan galt af. Men det jeg sagde, det var egentlig bare, at det her reset, det ville jeg rigtig gerne se, for de havde altså omkring 8 på sig, derefter de har talt med Harold. Det er rigtig meget at sidde på, når der kun er omkring 500 guld forskel før den der fight. Siger du 8.000? Ja, de sad lige omkring 8.000 på sig. 8.000? Jamen, så laver vi lige den hurtige math på det, og siger, at det er alt for meget. Ja, det er sikkert omkring. Altså, det jeg har lært med casting, det er, det der med at lave math på stream, det er bare noget, man laver med. Så siger man, ikke er nok. Ja, nej, men når du er over, de er jo godt langt på den anden side af 20%. Og langt over, altså. Det er helt bestemt, ja. Det er der, hvor det begynder så småt at gøre ondt. Det er det, ja. Og vi plejer normalt at sige, at den er meget, meget kritisk, når der begynder at være et goldsving eller en gulddifference på mere end 20%, så er det næsten umuligt at komme tilbage igen, hvis modstanderen vælger at udnytte det. Nu er det selvfølgelig, at de havde guld på sig, men havde det været decideret deficit, at have det på sig, det er jo det næsten samme som at have den gold deficit, hvis de andre har shoppet, jo. Ja, men selvfølgelig, hvis man vælger at tage fighten her, nu havde de selvfølgelig muligheden for at komme tilbage og omsætte det til en decideret styrke. Men havde det været så one-sided, at de havde været de her 8.000 bagud, så havde det været meget, meget kritisk til tidligere spillet her. Ja. Vi ser faktisk, Vladimir, han går den her void staff, så ser ud til, at han egentlig gerne vil prøve at holde den her Cho'Gath og press de lane så længe som overhovedet muligt. Og Rangov, han ser simpelthen ikke den her engage her. Det virker som om, at han troede, han fik en free pass på det her engage her. Vi ser Olaf fortsat. Jeg tror faktisk, at det er nok til at få Olaf. Nej. Olaf får lige præcis ikke ham ned, men spørgsmålet kan lige ikke fatte alligevel, det gør han. Og han får altså lavet noget skade alligevel. Og nu ser vi altså en Cho'Gath, der kommer ind fra siden af og spiser egentlig bare. Olaf, det er jo egentlig en rigtig fin fight, de får foræret her af den her rank of på Caitlyn, som ikke rigtig ser, at han bliver en gaze på. Og så vælger de bare at gå lige deep nok, når de egentlig får et gratis objective, efter de har taget Caitlyn. Altså, vi ser en rigtig smuk start på fighten her med, at de fanger altså Rangoth, og så i stedet for bare at poppe det her om The Hunt og Olaf ud og den her Righteous Glory, og så løbe ind og tage nogle af de targets, som står lidt længere fremme, så løber de altså rigtig, rigtig deep her. Det ender altså også med, hvad det de bliver punished på. Ja, men altså, jeg er den indstilling, at jeg vil faktisk sige, lad være med overhovedet at forsøge at tage sådan en 50-50 eller 30-70% chance, det der det egentlig var. Ja. Og så egentlig bare at sige, ved du hvad, nu forsøger vi at sige, at jeg er Smith Tower, vi har lige fået en Harold, vi kan pop. I kan ikke defend. Altså, det kræver, at I hard engage og all in med jeres kære Galio, hvis I skal defend det her. Ja. Jeg synes ikke rigtig, det er en mulighed, når du ikke har din DPS. Det eneste, de har, det er jo den her dem på K6, der virkelig skal komme ind og ramme perfekt på en Xavier med en spellskiller, som er peeled. Jamen, og specielt bare fordi de har ikke den her wave clear på det her tidspunkt, da Caitlyn, hun er altså rigtig meget den wave clear, de har. Ja. Så samtidig med, de har altså ikke nogen reliable måde at engage på, for det er altså, som du siger, ja, dem, der skal hoppe lige midt ind i hovedet på dem, han er altså fuld skade, så han bliver altså bare sprunget i luften, hvis det er, hvis de ser. Nu ser jeg, at Kalhir kommer egentlig faktisk ret godt ind for en fin position af her. Egentlig så det ikke ud, som om han havde opdaget, eller havde spottet ham på det, what de egentlig havde placeret dernede. Og man kan sige, at Combardo, han fik jo også et gratis free pass på at få en free champ smite på Roller før her på Psyche. Og Psyche her, han kører lidt man mode. Og er lige glad her. Sorry, han får faktisk blandt hans ulti ind her, Kalhir. Rigtig godt galt, Jul. Ja, nu skal der en stille og roligt disengages her for Wake Gaming af, hvis det ikke skal tyndes til den andens fordel af her. Toast får en kill på Rangoff, og får ind i zonet den her dingemand ud på Galio. Og der ser man altså... Jamen, det kunne være en Baron. Men jeg vil nok hellere call på Inhib. Altså, de er døde nu. De har også Harold. Fire mand, og de har Harold, der var poppet inden fighten startede, som fik lov til at køre objectives ned her. 2009 IQ play. Pop Harold før fighten. Og så rotate bagefter. Jamen, de opdagede slet ikke, at den var poppet her. Og desværre får sindssygt meget tempo ud af det her. Nu ser vi altså 4,3k guld lige på det. De får en inhib. Og jamen, får ward up her, får placeret det vision, der skal placeres. Og så får reset og får omsat det. Der er ingen grund til at hænge rundt her nu. Nej, overhovedet ikke.
for hver sekund, de hænger her, der kan det potentielt betyde, at du står en rigtig dårlig position til at defende den her bæven her, fordi den går lige pludselig til modstanderen. Ja, det kunne være Edal, der måske er i en position til at prøve at tage den her bæven, hvis de ser alle back herfra Wicked. Vi må se her, om der bliver defended og sat der vision omkring bæven her. Det ser ud som om, at der lige blev taget den her red her, men ellers så står vi lidt i en stall. Altså, man kan sige, at den her fight, den var rigtig, rigtig meget, den viste rigtig meget den her Edal-kamp, hvor få muligheder de egentlig har, når det kommer til det her engage. For efter det her Galjeulve poppet, så var der stort set ingen threat her på Jeppe, og han fik altså bare lov til bare rain free på hele det her Edal-lineup. Jamen, altså, ideen er rigtig, rigtig fin. Der hvor det helt store problem ligger, det er jo egentlig mængden af defensive stats og HP på rank of Kaelin. Og det er ikke hans skyld, men han kan ikke tillade sig at begynde at købe alle mulige defensive items. Han bliver nødt til at have den her DPS for, at de kan finde spillet her. Men cast time på Tarik's ulti er bare så lang tid, at han ikke kan nå at holde ham i liv, og det ser ud som om, at han må lade livet. Det burde blive en Baron, det her. Vi kunne sagtens se Shory bare blive her og prøve at zone dem fra Baron her, hvis de tager den. Ja, og så holder vi altså den her Brokeback, han holder altså bare Combato med. Og så må det altså blive en TP-fight, de kører her. Vi må se, om der potentielt kommer en dem, der hopper ind her. Der er altså et Vegas sådan her. Og han får faktisk smiten igennem. Det så egentlig ud, som om han lander inde i Vegas sådan, men alligevel lykkes de selv at hoppe og smite den. Den tror jeg næsten, at vi skal have set en gang i morgen. Det replay der, det så ret vildt ud. Jeg sidder også og ser den her i halv speed. Jeg er ikke helt sikker på, hvad der sker her, men han hopper ind, og han når altså, og de får altså ikke bøstet ned, før han ikke er stunnet længere, og så får han altså stjålet den af Baron. Katastrofalt, at der ikke er nogen, der går over for at stoppe ham her. Ja, altså, nu kan vi sige, nu er de vel altid tilbage i spillet igen. Ja, der burde være mere end rigelig map pressure med den her Baron buff til at kunne holde igen på den her super minion fra midwaven af. Og Vladimir kommer til at virkelig og skal løfte sit hold, hvis han skal holde den her EV'en i sideland nu her. Vi ser også, hvis jeg ikke husker helt forkert, så Oblivion Orb og den hedder Blasting One. De bygger vist begge to ind i den her Morell og Nomicon, så nu går han altså også efter mere penetration, som både er god både for teamfight, men altså også over for den her Cho'gath, som reducer altså hans healing med den. Så vi har det her build, som egentlig er relativt meget fokuseret på at skulle stoppe Cho'gath ude i den her sidelane. Ja, man kan så sige, at der er altså også en grim mængde skade på Rang'off, hvis det er sådan, at han står i en forkert position her. Det er det helt bestemt, ja. Ja, det er, jeg tror faktisk, det er lige før, han kan nå at tage ham ned, uden at hans ulti når at få progget hans, hvad det hedder, at det, når det har kørt igennem. Ja, han har været en 55% magic pen, så vi er altså ude i, at effektivt set, så har han rank off altså omkring 17 magic assist. Ja. Og det er nok været en 5% reduce skade og sådan noget, så det er jo stort set true damage for ude i der. Ja, men det er, hvis han har 17 tilbage, så har han 17% HP ekstra. Nu kan jeg desværre ikke lige se, hvor meget HP han har. 1400 og ja, små 1500. Ja, så 1500. Og det er lige under 200 og hvad er det, 17-18 stykker. Under 220 ekstra EHP. Ja. Ja, nu ser vi altså, at Combato er i problemer her. Det her True Damage er en TPS, men jeg tror også, det er the smart call her. Det gør altså. Og vi kunne se en fight bryde her i midtlane. Vi prøver at defende det her. Rigtig god ult fra Shory her, bare for at sørge for, at der ikke kommer noget follow-up til det her play. Ja, men nu kan vi se, at Brokeback, han TP'er altså direkte ind i løvens hul her, og det koster mig altså også liv der. og det var egentlig, Ranger play, måske problemer her, lykkes til at holde sig selv live, det gør det. Han får altså lige en dinglemand flyvende ned fra himlen og redder ham. Og Saiki, han stepper også væk her. Men det sjove er jo, at det ser ud til, at det jo egentlig var Wicked Gaming's fight. Og så får de den foræret. Ja, men de får den foræret her. Psyche her skal måske passe lidt på. Og Dinglemans Magic Shield bliver egentlig bare taget af Vigers W. Og det vil faktisk sige, at det der Magic Shield, der er på den her Dinglemand,
det er jo forholdsvis stærkt, hvis det er sådan, at du overhovedet ikke mister noget af dit ordinære HP, men kun dit Magic Shield fra en W fra en champion, der scaler 1-1. Det er rigtig, rigtig vigtigt for ham her, at han ligesom har det her, for at kunne stadig stage nogenlunde relevant her. Ja. Og nu ser vi om... her er et super lækker stun her på to sag. Halv HP. Ja. Ja, jeg tror, de har fundet en indgang her. Hvis der bliver landet et stun fra Veigar på Rangoff, jamen så tror så jeg, de har... Så kan Rangoff altså godt sige for det her. Ja. Der skal altså ligge en KSS meget, meget hurtigt her. Hvis det skal være sådan, at han kan nå at dodge hans W. Der med Brokebacks teleport play her. Ja. Vi ser ham faktisk, han bruger sit ult nede på Cho'Gath her i botsiden, så det har han altså ikke, når han kommer ind. Og så bruger han altså bare slet ikke sin pool. Så på den måde kunne man sagtens have set ham tage rigtig meget HP, før han var død. Men der kommer altså et rigtig stort mechanical misplay derfra, og vi er altså punished for. Ja, altså jeg vil sige, ideen er jo ganske udmærket. Problemet er bare, at hans hold ikke står i en position til, at det helt giver mening. Ja, havde de fortsat fighten der, så havde Vladimir kommet med et dødeligt flank. Ja, men det kræver bare, at hans team så har været i position til at faktisk at kunne levere det play. Ja. Helt bestemt. Men det kan godt være, at vi står i en position nu her, hvor at det her, den build path på Brokeback på Vladimir, måske hæmmer dem en lille smule. Vi kan se, at han gik meget, meget solo ind i den sidste fight her, og han er gået ren damage for at udfylde en anden rolle. Altså, han, det er næsten mere en assassin-rolle, han vil forsøge at udfylde, hvor han kan hard engage, og så kan han pull ud, efter han har lavet den damage, han skal lave på de her squishy targets. Vi ser også en large rat her, hvilket jeg formoder kommer til at være en death cap. Det er rigtig, rigtig meget skade. Kombaro har måske problemer her. Spørgsmålet er, om der kan nå at komme Cosmic Radiance ind. Det gør der lige akkurat her. Brokeback, han viser hans flash. Det er en sindssygt dyr engage her, men han bliver altså poppet fuldstændig. Og Psyche har måske problemer her. Dem, han chaser. Og lige akkurat connecter han ikke med Kombardos nok op her. Dinglemann forsøger en gage her. Der kommer et lækker stun her. Toast ser ud til at have nok skade her. Jeppe, han kørte en led. Kombardo har fået stacks af. Og det ser ud til, at Jeppe, han er ved at være vanvittigt stærk. Det burde være spillet. Jamen, jeg tror måske, at vi står i en position, at Wiki Gaming kan løfte hænderne over hovedet. Det burde være det første tab for Edal. Er det det første? Det tror jeg. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så skulle det være den første gang, Edal taber den her sæson. Taber et map? Vi skulle have vundet alle andre gange 2-0. Ja, det er solid performance her. Jamen, der har været en miscommunication på begge teams her. Det er jo ikke noget, der har været sindssygt kritisk, men der er i hvert fald en lille smule plads til forbedringer i forhold til koordinering af deres engages fra begge sider af her. Men jeg synes, det er en super fed kamp. Jeg har været vildt til. Det er altså i hvert fald en kamp, hvor vi ser begge hold i forhold til sidste kamp, hvor det var noget mere, hvad kalde det? Altså jeg vil næsten kalde det fiesta, så ser vi noget mere calculated side af dem den her gang. Ja. Og nu skal vi se her, jeg tror jeg kan få lov til at komme ind på klienten her i næste game her. Jamen hvad har du at sige til det her game? Altså, jeg synes, det er et rigtig, rigtig solid performance, begge hold egentlig putter ind. Altså, det bliver nogle mindre ting, der putter dem fra hinanden her i slutningen af spillet. Men jeg synes egentlig, at når vi kigger på den overall performance, så var det egentlig rigtig, rigtig smukt spillet af begge hold. Jamen, jeg vil sige, at de var så flinke, og at spændingen kommer til gode. Altså, der var ikke nogen af dem, der var sikre vinder i det her game her. Jeg vil sige, at Wicked Gaming lagde rigtig, rigtig stærkt ud. Og så lige pludselig ser vi det her swap her omkring, var det 8 minutter inde i spillet, hvor at Edal kommer virkelig stærkt tilbage med over 2.000 guld i så tidligt spil, og det er en vanvittig stigning, og så med en fun drake oven i hatten. En af de ting, som jeg undrer mig lidt over, nu når jeg har set de her to games, det er den her Caitlyn priority, som begge hold egentlig har haft. Ja. Den har altså ikke rigtig virket for dem. I første game, der ser vi altså Caitlyn imod en Cyrek. Starter kamp bot lane, og der virker den altså slet ikke, og de falder faktisk rigtig langt bedre i lane. Og igen, det her game virker altså heller ikke helt som om, at det virker som de gerne vil have den til. Nej, men
det der egentlig er, det er selvfølgelig et problem, at hvis du ikke har nogen andre, der kan levere den DPS for dit team. Hun er selvfølgelig ret safe lane. Der er selvfølgelig den her Zarya Khan engage her, som er ekstremt svært at pile for, hvis du ikke har den rigtige support champion i lane. Ja. Altså, det skal simpelthen draftes omkring, før du kan håndtere et lane, som det er fjeld, så har Zarya så meget damage early game, at hun faktisk godt kan tage det ud, hvis det bliver kørt ignite på Khan. Ja. Så det er lige noget, man skal have i mente, når man kører den, men ellers så har du normalt en forholdsvis semi-safe lane med hende, men Caitlyn popper også først virkelig off, når hun begynder at ramme en 3-4 item power spike, alt efter om de andre kører hard tanks med en masse armor, for så kræver det 4 items med en last whisper oven i hatten. Jamen, jeg tænker, vi skal have en lille pause, og så er vi tilbage her 20.50 med sidste game for i aften her. 1-1, Wicked Gaming mod Edal, og så ses vi om 5 minutter. Bye.
velkommen tilbage her til det tredje game mellem Edal og Wicked Gaming. Og nu er vi for første gang, eller er det ikke første gang, men nu har vi da i hvert fald en anden med her til at starte med her. Det er jo så dig, Mathias. Ja, og jeg er på her. Jamen, fantastisk. Jamen, det er ved at være et par dage siden, jeg sidst har set CSD her, men jeg kan nok sige, at det giver altså noget spænding, det her. Og jeg vil sige, at niveauet var sindssygt højt her. Jeg tror altså, nogle af de her LCD-hold, de skal i hvert fald passe på her, fordi at sådan som de har lagt fra start af i de her to games her, så tror jeg godt, de kunne være en contender til at kunne gøre rigtig god modstand mod i kampen om playoff. Nu ser vi, at vi kommer direkte ind i draften her, og der bliver altså vandet en Fjord. Det Fjord-band der, det er lidt sjovt, for det er faktisk, det har været fast band i alle tre games. Jeg ved ikke, om det er noget, de som hold bare ikke er særlig stærkt til at deal med, eller hvad det er. Men det har i hvert fald været et fast band her. Jeg tror måske, at vi kunne være ret sikre på, at den var rettet mod deres toplaner. Ja. Vi ser, at den her Olaf-band her, den bliver altså pillet direkte ud. Og Asir. Og det her med at ikke skal håndtere Olaf, jamen jeg synes, det er super fint. Han er ret svær at komme omkring. Sevier er et rigtig fint pick imod ham. Ja. Normalt så er det, der har været med Skarner, som ligesom Olaf udfylder hans rolle nu. Det her med, at du bare rusher ind, og så bare laver ret meget damage, kan tanke det, og bare nu igen. Jamen problemet er bare, du kan ikke CC Olaf, og har det først slået ind her. Ja, og hvis det er Olaf nok... også gør. Man skal ønske ikke noget. Nej, men det er bare, hvis du har nok skade til at tage Skarner i sidste patch her, jamen så kunne du chance tage ham, når han forsøgte at online og rende ind her. Men Olaf har udfyldt en lidt anden rolle. Og det er lidt mere, jeg dræber dig rollen. Ja. Så. Det Olaf også gør så godt mod de her mere immobile AD carry, det er altså også, han skaber så meget disruption, fordi han er nødt til at løbe væk fra ham. Så det gør altså deres damage væsentligt lavere. Ja, og der er kun én AD carry, der sådan for alvor kan holde til at pile baglæns og rende baglæns, når det er, og det er Sire. Og selv der er det meget, meget problematisk. Og hende ser vi altså også bandet i led af, vi så Rangoth og Kalihir her lavet, altså spille sindssygt godt med den her Sire Akan i første game. Så slet ikke overraskende at se den bandet. Og man kan så sige, at Akan er altså højst sandsynligt ikke en champion, der bliver taget ind, medmindre man vælger at køre det her Kaidan og Karn, hvor du kan trap, men vi har også set, at Morgana er ved at være på vej ind, ja, og udfylde den rolle i stedet for her. Vi ser Trond og Braum. Det er noget, jeg personligt er super meget fan af, det her disruption af teamfights, hvor du kan kontrollere, plus at du har en rimelig safe sideline. Det er faktisk ret interessant her med det her Trundle pick, fordi det er jo selvfølgelig mod den her Sion, fordi du rigtig gerne vil prøve at i senere spillet at skabe rigtig, rigtig meget pressure side lane. Men vi kunne se... Okay, bare glem det. Jeg ville have sagt, at vi kunne have set meget, meget cheeky, at de swappede Sion mid lane til Dingleman, men det... Nu picker han altså over i andre og siger, ej, det kan jeg godt glemme. Ja, så, det kan i nogle situationer godt lade sig gøre. Han har jo forholdsvis meget poke. Nu er det spændende at se, hvad Toast har lyst til at smide. Jeg siger, den her Veigar, den var ret fed at se. Jeg elsker at se en Veigar. Den kommer faktisk her igen, ja. Og den kommer igen. Jeg håber ikke, han lytter med. Vi bliver streamsnappet. Jamen, de har rigtig meget af det her, altså ligesom area of effect her. Altså, de kan lave en pillar med Trundle, de kan putte cage op med Veigar, så de har rigtig meget til at control flowet af de her teamfights, som er rigtig, rigtig stærkt. Specielt mod teamfighter. En super god contender til at få en rigtig fin, et fint game, især som team. Alt efter hvor koordineret du er, eller modsat, det er faktisk, du ved, hvad dine tools er. Normalt så kan det være meget, meget svært at definere dine tools, hvis du har en masse squishy targets, lad os sige. Nu har de Veigar til at sætte nogle stunts op. Jamen, havde du taget en Corgi i midlane, har du så taget en anden squishy toplaner. Lad os sige Camille, nu smider vi bare et land ud her. Så du ikke har den her traditionelle frontlines. Vi har altså et hold som Singularity LCD, som faktisk godt kan få til at fungere. Men det kræver virkelig, at du kender, hvad din win condition er, og hvordan du skal spille til din win condition i sin teamkamp. Og det kan være meget svært, når du ikke har en frontline her. Nu har de altså nogle tools, de kan arbejde med, og de kan se, hvad er særen. Åh, han har smidt stun. Det er noget, jeg kan forholde mig til. De her bløde, soft CC, ingen CC, det kræver virkelig gennemspilling af en teamkamp. Gregus. Altså,
det ser ud som om det fortsætter i det her. Ja, altså... De vælger noget sikkert CC. Altså, jeg er rigtig stor fan af Gregors picket, for du kan altså lave nogle rigtig smukke, altså både nogle rigtig smukke gangs med den her champion, men du kan altså også lave nogle lidt underlige nogle vinkler her, der du kan bruge dit body slam på Gregors til at komme i position til nogle gangs, som... Det er lidt ligesom Zack egentlig, han kan gank fra de her steder, du ikke rigtig forventer junglers at komme fra. Han kan ligesom undgå de wards, du har fra modstanderen. Ja, og hvis det er sådan, at han vejgørs med stun ind og har gejs med sit ulti, så har du faktisk mulighed for at stun ind i wall. Og trundle-pilleren er faktisk også rigtig, rigtig god til det. Mm. Det skub der, det er nok til at skubbe folk ind i wallen her. Blissful Morgana. Det er en lidt... Altså, jeg kan godt lide Ezreal picket mod det her Wicked Gaming lineup, da de har rigtig meget det her engage, CC, som du rigtig gerne vil kunne komme væk fra. Men andet også med det her cage fra Veigar, som er rigtig svært. Altså, du kan ikke rigtig, for eksempel, Tristana kan ikke bare hoppe over, så bliver man altså stoppet med det. Og jeg gætter på, at Morgana ligesom er den samme tanke her med, jamen, du kan pop Black Shield, og så kan du altså prøve at bare gå ud herfra. Ja. Og der kan vi så se, så vælger de selvfølgelig en AD carry, der bare har lyst til at banke en oven i hovedet. Nu hvor de har en Braum her, de har en Morgana Shield, jamen så siger de så, nå ja, fair nok. Vi gider ikke at spille omkring jeres Black Shield. Nu tager vi altså en, der kan dish noget damage ud. Det vil sige, at det er Morgana, der også skal passe på i den her situation her. Kommer der et forkert Black Shield i en forkert situation, jamen så vælger de bare at all in på supporten her. Og det er sådan, at Braum, han kan alligevel blokere en ret stor mængde damage her. Så jeg synes egentlig, at begge teams, der får lavet nogle rigtig spændende teamkomps. Jeg vil sige, jeg hælder lidt mere til Idals komp. Jeg synes, den er lidt mere well-rounded af metapicks her. Men de har altså også trods alt en super hyper-carry på Wicked Gamings side af Vendelsen Sana her. Så de skal altså ud over stemmerne på Idal her, og jeg tror også, de kommer lidt bedre i gang med gamet. Men kommer de til at choke mid-game, og Tristana får et frit løb, jamen så er det dem, der skal passe på. Hvad tror du, vi kommer til at se af first spot? Er der nogen, du føler personligt er ikke så meget udsat her i de her first rotations? Altså, jeg tror at helt klart, at den her botlane, vi kommer til at se rigtig meget action hedde, fordi vi ser den her botlane fra Wicked Games, som rigtig gerne vil ind, og de vil gerne bare push og push og push, specielt fordi den her Ezreal Morgana har rigtig svært ved at pushe de her lanes ud i forhold til hvor hurtigt de kan pushe den ind fra Wicked Gaming. Og også simpelthen fordi det her Braum Shield, han kan bare hoppe ind foran alle minions, og så bare smide sit Unbreakable op, så har Ezreal altså rigtig, rigtig svært ved at prøve at conteste det her push. Ja, og de kan være totalt greedy, og så bare sige, ved du hvad, vi tager også din binding, og så shielder han bare der, så godt var han blevet bindet, men altså, der kommer ikke rigtig noget skade ind. Og de første 6-7 minutter, jamen så er der stort set ikke noget skade på Ezreal før derefter, fordi han er nødt til at gå tier. Så jeg tror, at vi skal se en Tristana Braum lægge noget pres på den lane her. De kommer selvfølgelig til lige de første levels her og spille lidt defensiv her. Men med Gragas gank her, jamen så vil de have nok magic damage til at kunne brænde igennem hendes magic shield til at få plejet nogle stuns der. Det er faktisk sjovt, du siger her med, at du bedre kan lide den her Idal komp. For jeg hælder faktisk lidt mere til den her Wicked Gaming komp. Jeg kan rigtig godt lide, at de har fået sat det her op med den her Trundle top lane, som egentlig rigtig, rigtig meget af gamet kan gå even med den her sejren. Og senere i spillet faktisk også overtager den her imod en. Og så synes jeg egentlig også bare, at den her botlane og midlane duo fra Wicked Gaming ser rigtig, rigtig solid ud, og de har rigtig mange muligheder til den. Så jeg tror helt klart, at det her game, det bliver, og men ikke decided tidligt i spillet, så kommer vi til at se, hvordan flowet af det kommer til at gå, i hvert fald de første 10 minutter. Det kommer nok til at sætte pacen for resten af gamet også, vil jeg tro. Jamen det tror du har fuldstændig ret i, men det er det her. Jeg tror, at Edal kommer til at have en fin start, men når vi så kommer ud efter de her 10 minutter her, jamen så er det vigtigt, at de har fået lagt sig en lille lead til at kunne holde tempoet, fordi at de har så meget, meget CC på det her Wicked Gaming. Det er helt klart til, ja. Altså en piller, jamen farvel sejren, farvel til Johnny, I kommer igen. Jamen hvor frontline så hen til at ligesom at kunne håndtere det. Veigar, et stun, jamen alt deres engage, det er næsten pillet ud af spillet. Apropos Veigar stun. Ja. Jeg siger faktisk, Orianne, hun har taget heal her, i forhold til måske at tage et cleanse for Veigar stun, eller noget i den dur, så hun kan altså
blive sat i rigtig, rigtig farlige positioner, for hun har altså ikke noget til at komme ud, hvis hun bliver caged. Så er det altså Flash eller Bust her for ja, ja, jeg synes, det er dyrt. Det er meget, meget dyrt. Især når man ser på, hvad er abilities. Ja, det er rigtig, rigtig greedy i hvert fald i forhold til de muligheder, eller de restrictions, det giver hendes hold. Så, jamen, nu må vi se, hvad der sker her. Jeg vil sige, den her Gragas Vajgar her, der skal Orianna virkelig være opmærksom de her første par levels her, og også, jamen, komme ind early game, få brændt det her Flash her, og så bliver ved med at sidde på den lane her. Det er ikke svært at få hende ned. Altså, Vajgar kan stort set suicide ind og få placeret en cage, og det er næsten ligegyldigt, hvor dårligt den cage sidder. Jamen, så har de altså alle muligheder for at tage hende ned, når først Flash er væk. Specielt, så også når vi kommer level 6, så kan vi altså godt se Vajgar stun blive sat op, og så bare en Gragas Barrel lige det her stun, og så er hun altså sandsynligvis død, hvis hun ikke har flashet den. Så det er en rigtig, rigtig dødelig duo-kombo her, specielt og altså simpelthen bare utrolig greedy valg, som hun har spillet. Dingle mand. Nu ser vi altså, et af de rusher mod top her, det er en velkendt strategi her, og se om man kan komme ind i tribe rush op her. Nu har de altså også Kalia på den her Morgana her, der har en binding, den connecter helt her. Men de kommer altså ind, og så får de placeret lidt vision her, og så er der altså fornuftig tracking på, hvor Enemy Jungler han starter henne. Spørgsmålet er, om Gragas han vælger at være lidt greedy i sin rotation ind mod midt her. Det ser egentlig sådan ud her. Det var lige greedy nok at tage den rotation tilbage der. Ja, det er vist igen en af de ting, som er en lille smule greedy. Det kunne være blevet punished noget mere, men han klarer den ved bare at skide sit E op, og så komme ud herfra. Så det burde ikke have den største impact på hans tid i The Jungle. Vi ser faktisk, Morgana har taget sit Glacial Augment her i botlane. Det er i hvert fald på Morgana, så vidt jeg husker, så progget også hendes W. Så det betyder altså rigtig, rigtig meget. Soft CC her fra i den her lane. Ja, og så kommer vi nok til at se nogle spooky ghosts. Ja, og så har vi stort set bare altså 100% slow fra Morgana ind i en binding. Ja. Lootet i 7 timer, og så er det lige der omkring. Ja, og så kan hun connecte lige, og så kommer der ud til sådan en binding igen. Altså, nu ser vi altså Jeppe får pushet rigtig, rigtig hårdt ind her sammen med Sherry. Og det er noget af det værste som Esul, det er når du skal stå og waste alt dit mana på at få farmet under tower her. Han er egentlig okay til det, men altså, dit lane pressure det forsvinder fuldstændig. Fordi det er svært at omsætte det til næste wave, når du ligesom er på backfoot hele tiden med og skal have shoppet ind, når waven allerede starter ned ved dit eget tower på næste wave igen. Altså, men ellers så ser vi egentlig bare de her lanes gå. Den gang, som man nu nok ikke engang vil formode den. Vi ser Orianna have pressure midt, fordi hendes command attack her, det giver altså rigtig meget tidlig pressure her. Ja. Og det er også lige, hvordan altså, det her er med Vajgar, at du har selvfølgelig meget, meget lyst til at... Ej, nu ser vi altså, Brokeback måske være i problemer her. Han får ikke helt dodget. Dem sin gate her, han bliver egentlig stunned her. Jeg tror egentlig, de må lade ham gå her. Men egentlig fin en gate her. Det koster desværre ikke noget flash for Brokeback, selvom det så ud som om, at han var i en lidt træls position. Det er en lidt morsom her, fordi vi så lige en ping fra Keiki gå ned på blå buffet her, dengang, hvor dem var deroppe. Så det er en lidt, er lidt greedy måske, vi ikke ser Trundle gå ned og ward her, siden de vidste, at Sejuani sådan set var topside. Jamen altså, vi kan gå ud, det der normalt er det gode advice her førhen. Der skal man siger normalt, at hvis man kommer ud over ward omkring 245-250, så er det der, du skyder ward. Fordi så kan Enemy Jungler ikke nå ud og gank dig, hvis han kører med almindelig jungle clear. Ja. Så det er egentlig et godt råd til alle. Hvis det er sådan, at man har den bare en lille mistanke til, at han kan finde på at gank dig, jamen så kommer du ud og får placeret i river et andet sted. Det er stort set ligegyldigt hvor. På den timer. Altså, generelt så er det bare rart at have wardet tidligt igennem, så man på, at man ikke er første til at dø, og ligesom, hvad skal vi kalde det? Ligesom at være den til at først tænke, ah, der lavede jeg en fejl, altså.
det er bare generelt et rigtig stort confidence boost til sig selv, hvis ja, ikke den det er også en af de dyreste deaths. Det er at smide den her 3 minutters death på first rotation gank. Ja. Det er altså ikke en, du har lyst til at smide på holdet her, fordi det er 100% din egen skyld hver eneste gang, at du ikke er opmærksom på, at der selvfølgelig vil forsøge at se, om der er en åbning et eller andet sted. Specielt også bare fordi, altså det giver din modstander et rigtig godt base, og du har det her virkelig dårlige base, hvor du kommer tilbage med, så har du måske en pink, og så tænker du, nå, det er jo egentlig ikke så rart til hans 600 guld base eller sådan noget. Nej, og så går han ud og clear den som det første. Ja, ja, og så tænker man, nå, det var... Ja, hvad skulle jeg købe en ekstra potion, eller hvad? Nej. Uha. Shari her, han går op ind og derfor lidt. Der sker ellers ikke det helt store her. Kalia, han sidder med de her bindings her. Det er egentlig en meget sjov lane at spille. Ashful, Morgana her. Men det er bare meget, meget svært at få shoppet det her. Altså. Det er sådan, at du skal have Morgana til at sidde og tage 3 levels i W, og så skal du håbe på, at hun ikke kan få meget AP, og så kan du få lov til auto-attack på backline her. Ja, det lyder jo som en, det lyder som en strategi, min support Morgana-spiller i hvert fald har gjort. På det, de havde nok egentlig bare gået fuld AP, sådan. Ja, så er du lidt på... Ja, så sidder du bare og græder der, mens du bare ser alle farmen forsvinde for... Sådan ja, er det jo. Så er det jo virkelig kalder... team environment her. Ja, men det er det, vi kalder SU Incomes, det var. Oha, I mean, fin disengage her, vi ser fra Brokeback. Ja. Oha, rank off her, han får lige præcis en magic shield her, og vi kan se, at... Rigtig god branding. Ja, rigtig god binding. Det er faktisk lige før, han skulle have holdt den i et kvart sekund mere. Så havde vi altså set en Psyche, der havde stået under et enemy tower, og var bindet i godt og vel lidt over et sekund. Ja, den havde nok ikke... Jeg tror, at det så ud som om, han var på vej derinde her. Fik han smiteren, det gjorde han ikke helt fra ham. Men den får ham stunt her. Morgana har pressure. Kan rumme ned, hun har shockwave. Ja, og Jeppe er måske problemer her. Vi får egentlig fint disengaged på det her. Og det er jo også en mega wave. Det ser ud som om, at det pressure, at Comparado har forsøgt at apply i lane her, egentlig har gjort, at han har smidt rigtig, rigtig mange CS. Fordi det ser ud som om, han har problemer. Nej, altså det virker som om, at han har lavet en, hvad skal vi kalde det, han her, hvor han gerne vil back, så har han altså prioriteret bare at shove den her wave ind så hurtigt som muligt, ja. Frem for at få så mange CS ud af det som muligt. Ja, og nogle gange, jeg tror altså, det gang, der alligevel har haft en negativ indflydelse på, hvordan, hvad det hedder, lane skulle være, fordi vi havde altså en Brokeback, der fik et fornuftigt back, og så har Brokeback egentlig bare extended hans laning phase op, og så selvom at han blev ganget på ham, men det var Brokeback, der var den svage, jamen så er det Combardo, der har haft den trælse laning phase, fordi at han kom tilbage med lidt ekstra gear. Mm. Altså, det Trunkle gør så godt, det er også hans passiv her, altså, ja. Hver eneste gang en minion dør i nærheden af ham, så healer han for procent af sin ads max HP. Så det betyder altså også bare, at han er utrolig svær at presse ud af lane. Jamen, du har det negater rigtig meget af den damage, der kommer fra Combardo af. Men det er også derfor, vi ser den her anden mastery. Vi har så en glacial på ham. Kom fra den traditionelle Comet. Den er også rigtig god, den her glacial, for at prøve at sit op. Altså gank pressure for den her Sejuani. Da det er den eneste måde, de nærmest får dræbt den her Trundle på, det er et øgeligt gank på ham. I hvert fald før han får virkelig etableret sig heroppe i toplane. Ja, og det er næsten ligegyldigt hvor tanky han får bygget på sejren her, så har han altså det ulti her på trunnen, der kan tage hans resistance. Men Brokeback skal stadig passe på, for lige nu er sejren altså den, der får det bedste af de her trades. Nok får han interrupted hans Q med hans piller her, men skal stadig passe på, for sejren vil altså vinde de her længere trades. Ja, men har fordelen af, at han har det her range her, og trunnen skærer helt ind i hovedet på ham. Ja, jeg undrer mig faktisk lidt over det her Purchase and Fage. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er det altså Ravenous Hydra eller Titanic, man køber først på Trundle her. Ja, det har været den traditionelle, så du har mulighed for virkelig at håndtere de her lanes her. Og hvis det er sådan, han vælger smut, jamen så kan du altså apply noget Silane Pressure, så det vil noget. Så jeg ved ikke helt, om det er en Black Cleaver eller Trinity Force, han går efter her, men begge dele virker rigtig, rigtig greedy fra Brokeback. Jeg håber personligt at se den her Black Cleaver, nu hvor vi er ude i en Phage. Ja, altså det er derfor bedre. Jeg kommer simpelthen til at være på meget resistance på enemy team, at hvis han ikke kører det, så har han simpelthen været for greedy. Psyche måske ind her, og for egentlig... Flash!
sindssyg buffer af Arcane Shift der. Ja, men han går selvfølgelig efter the logical choice her og går efter Kalir. Men den connecter ikke helt som den skal. Det er lige et par pixels fra for at få nok ham lidt længere bagud. Men jeg tror heller ikke det havde været helt nok, udover at Xavi skulle have investeret den dyre engage med et flash. Altså det virkede som om at jeg tror at Kelki har måske fokuseret lidt på den forkerte lane her, for jeg tror altså aldrig nogensinde at han burde i hvert fald aldrig nogensinde, med mindre han outplayer dem ret meget. Meget pressure i mid lane her. Ja. Og det ser ikke ud til at kunne blive til noget. Men det var noget af det her, jeg ligesom lagde op til med den kom fra Ida lag her. Det var det her lane her. Tosh slipper egentlig afsted med livet i behold på det her Sejuani ulti. Og ja, det er lidt træls, fordi Sejuani har jo ikke så vanvittigt meget at spille omkring. Udover selvfølgelig den passive stun her, og så det ulti her med det her ulti her, det skal helst transition ind i hvert fald en summoner eller et potentielt kill. Altså, nu er det sådan, nu er vi ude i de små ting, men lige der vil jeg måske godt have set Toast bare holde sit flash og så bare cleanse den. For der var altså ikke mulighed for noget follow-up for Orianna, så det kan være, at det kommer tilbage til at punish ham senere. Ja, så skulle der have været en ball på ham, end det var der altså ikke. Men det her CS lead i midt her, det her kom til at koste en del pressure på mappet her. Nu ser vi, at Brokeback forsøger at trade lidt med Combato nu her. Nu han går til Tiamat. Det kan være, at han lytter med. Og for nu, at nu skal vi altså til at have noget shopping potential her. Jeppe, han ser ud som om, han var lidt i problemer, og så alligevel ikke. Jeg synes egentlig, at de får distracted rigtig, rigtig fint fra Jeppe og Xavi af her med botlane. Det var sådan, at de rendte og forvirrede ham så meget, at han ikke vidste, hvilken target han skulle vælge her. Og det er egentlig super lækkert at spille her, men de får så taget den her Infernal Drake her, som egentlig ser uncontested ud. Her viser dem, eller det er i hvert fald dem, jeg formoder det var, han pinger faktisk lige præcis der, hvor Keiki er, selvom der ikke er nogen wards overhovedet. Så det viser altså, at han har rigtig god forståelse af hvad enemy jungler vil gøre i de her forskellige situationer. Jamen det er også utroligt vigtigt, og altså det kan godt være, at han er lidt bag på CS. Nu siger han altså 25 i jungle her, og hvad hedder den? Den hedder 700 guld til forskel på jungle. Ja, men mere vigtigt er det jo sådan set XP'en her. Han er faktisk halvanden level op på dem her. Ja, ja. Og det er jo den helt store kicker, når det er jungle, ja. Ja, men det har selvfølgelig også brugt lidt tid på det her. Nu skal vi se, om Kalia har problemer, eller om Jeppe alligevel... Nej, men det ser ud som om, at nu begynder den her Solane her, og han er poke med den her Man Immune Machine. Så hvis der kommer en binding her, så vil jeg altså til at passe lidt på her, Jeppe. Så altså alligevel 15% HP på en enkelt kug her. Men Kalia spiller også den her alene rigtig, rigtig godt, og rammer nogle rigtig gode... Nogle rigtig gode bindings her. Ja, det må man sige. Men det der selvfølgelig er med Veigar her, det er jo, at det kan godt være, at du taber early game her. Nu har han måske tabt lidt mere, end han skulle have. Spørgsmål her. Oha. Det er alene pressure her. Ja, men de har virkelig ikke lyst til at gå tilbage her. Men Jeppe, han er måske out of position her. Ja, de gemmer ind i den her pine i heal her til sidst her. Og Kalia sidder med sit armkart. Oha. Virkelig en god kollaps, de får lavet her for et af lag her. Og får egentlig taget en 3-0 og meget, meget tidligt. Og får sat noget tempo på det her. Spørgsmålet er, om de kan få Kida og få Ganteam til at disengage på det her tower her. Det er Rangor er måske et problem her. Nødt til at flashe over Viker Stone her. Det ser ud som om, at de er greedy på det tower her. De har heller ikke meget HP, og de får egentlig back him off her. Ja, de wrestler dem simpelthen bare her med pure manpower. Hun har sidekære problemer. Der blev han simpelthen bare lige lidt for længe. Ja. Jamen prøv lige at se det goldswing. Ja, nu er vi ude i et short of 5.000 guld lead her på 13 minutter. Det er godt nok noget af det gold lead vi har os allerede her. Jamen altså, der var et godt call, der var et rigtig godt setup. De havde jo hele holdet til at lave det her play her. Og jeg vil så sige, at heldigvis er de ret hurtigt til at svare og har styr på deres rotations her fra Wicked Gaming af, og få hurtigt swappet lanes her.
men det her poke, der kommer fra Rank of A på det her Asphyll her, det er devastating på den ene her. Mm. Vi må se, hvordan det tager sig ud. Sejren mod Nukaya og Trunk. Det er faktisk lidt sjovt, hvis vi kigger på HP'et på Bot-Tow. Det har altså ikke taget mere end 5.000 HP i en lane, som du formoder vil have pressured rigtig, rigtig længe her i form af Vigip og Shory. Så ja. Jeg tror virkelig, vi har set Ringoth og Kalira her spille den her lane rigtig, rigtig godt og virkelig ramme mange skillshots for ligesom at ændre den her gang af lanen. Ja, og det er virkelig der, hvor du skal huske at sætte dig selv op til, jamen, hvad er din win condition for lane? Mm. Og det er at sige, ved du, vi skal altså hardshop. Ja. Så at Ashwell er nødt til at fokusere alle sin mana på minions. Og når de får lov til at få det her frirum til at begynde at pressure for champions frem for minions, jamen så vil vi se en position, som de står i nu. Det er også der, hvor Ashwell føles virkelig, virkelig hjemme her, hvor... På ligesom at... Vi ser faktisk, at Brookback, han går bare ind og står bare og dræber taget lige foran Combardo. Det er altså... Det er noget, vi godt kan se, hvordan det kommer til at develop sig senere i gamet. Ja, men det har de virkelig også brug for, fra Wiki Gaming af her. Der er sådan en dingman, han har problemer her. Nu skal der være et rigtig godt flash her, men det lykkedes det, så han ikke har... Ja, spørgsmålet om han stadig ikke er i live her. Går ikke helt. Han flasher lige ind i cageet. Han er altså en command mode her. Super lækker stun for Brawlmay her. Rank of overlever han. Det gør han desværre ikke her. Hvad tror vi? Tror vi Demp, han klarer den her? Ja, jeg tror, han er ude her. Der burde ikke være noget follow-up. Jamen, jeg synes, det er super fedt. Vi har noget action her. Og selv med det deficit, de sad på gold, jamen så skal vi bestemt ikke dømme den ude endnu. Bestemt ikke. Det var rigtig, rigtig godt spillet, og en noget underlig position her, Dingemann. Du ser, kom bare ud af problemer her. Han har brugt sit ult, så han går nok altså ned her. Det gør han da, ja. Så nu ser vi altså et gold swing i den anden vej igen her for Wiccan. Men det er altså et... vi ser Dingemann være i en noget underlig position. Det ender med at være, hvorfor han bliver punished her. Hvilket også igen leder til at til rigtig, rigtig stor punish for hele hans hold, faktisk. Så på den måde, så ser vi et individuelt misplay her, betyder rigtig, rigtig meget for tempoet af spillet. Ja. Spørgsmålet er mig, om de kan stemme ind nu her, på den her Tristana. Der mangler altså stadig lige et helt, en Finn Jets og en static ship. Rapid Fire Cannon og... Ja, og en Last Whisper. Ja, og lige resten, og 8 slots mere til items, altså, det vil være der. Ja, og selv boots. Ja, men... Altså, hun fik jo en lille nerf på små 25 range her, og så fik hun lidt anden scaling på sin passive range her, som egentlig næsten kompenserer for det i late game. Og det har faktisk set ud som, at det har rørt hende betydeligt her i de her early games her, eller early levels. Ja, altså det, i late game betyder de her 25 range ikke så meget, men i early game betyder det rigtig, rigtig meget. Man har en virkelig kort range. Vi ser faktisk, at nu har Brookback completed sin Ravenous Hydra. Det betyder altså, at Trunten's skade, det begynder altså at være ret ligegyldigt for Trunten nu, da han har de her 12% lifesteal. Så nu kan vi godt begynde at se den her top lane matchup swing virkelig, virkelig meget til Brookbacks fordel. Ja. Vi ser faktisk, at Veigar han har bygget sådan en Abyssal Mask, for han vil altså ikke one-shottes her af en Orianna her senere i spillet. Det er super smart, altså, fordi han scaler jo så vanvittigt godt her, og han blev ved med at scale. Så selvom han har haft det her CS deficit her, jamen så har han alle muligheder for at komme tilbage igen, fordi han har den her infinite scaling på AP-delen her. Men nu ser vi altså Rangoff stempel ind her med hans pokes. Det begynder altså at røre lidt med den her Triforce Command Immune her. Vi mangler bare lige, at den også lige får udviklet sig på 750 mana her til mod mana. Men altså, River er helt blank her fra Wiki Gaming, så de skal være rigtig, rigtig varsomme med, at de ikke træder lige ind i en kæmpe shockwave. Oha. Nu kommer der altså en full engage her. Spørgsmål om... Om de kan få disengaget her fra Prom? Dingman vil få ultet. Han får ikke sat bolden på nogen. Nej, han fik sat nogen ult på sig selv.
det kunne godt have betydet store problemer, hvis fighten havde fortsat, men i forhold til disengaget her. De, jeg synes godt nok, de forsøger at defende den her Infernal Drake her. Spørgsmålet er, om det er værd at tabe en hel teamfight på de 8% her, den giver. Altså, jeg føler virkelig ikke, Wicked Gaming spiller til deres comp lige nu. For de har altså Trundle Group, men det eneste Trundle han vil gøre lige nu med en Ravenous Hydra and Phage, det er altså bare at sidde i en split push og så bare bankløs på de her towers her. Så jeg synes lidt, at vi ser lidt Wicked Gaming tabe bolden her. Ja, nu sidder de altså med 2 Infernal Drakes her på det her Idal team her. Det har du altså ikke noget imod, når du hedder Rank of the Spiller Ezreal. Altså, han er jo ikke kendt for at have verdens bedste late game. Og nu har han altså valgt at gå det dyre build. Og det er altså den med Triforce. Og det vil sige, at han ikke har den helt samme utility. Jeg plejer at sige, at Iceborne Gauntlet plejer at være safe choice. Men altså, de har altså brug for den her DPS, han kan dish ud. Og derfor er der blevet gået Triforce. Så det er bestemt ikke dårligt, at han har fået de to infernals. Jamen, altså, vi ser også et 2.200 eller 2.400 guld lige her for Ezreal, så det er jo forståeligt nok, han vil gerne vil have det her så tidlige power spike så stort som muligt. Ja. Og især når de fik apply the pressure, de går i bot her. Mm-hmm. Her ser vi der er vist en internet-related ting her, så der bliver altså pauset. Ja, nu så vi selvfølgelig også, at Miki desværre havde lidt problemer med UC. Ja, det kan godt være, at det hele bare er gået ned her. Ja, nu har der været lidt problemer med UC hele hvad, sidste uge, også stort set. Men hvis vi lige sådan hurtigt kan recap lidt af det, der er her nu, så ser vi altså, det her, at de her to carries, Diggleman og Rangoth, de kommer altså meget hurtigt hen mod det her virkelig store power spike med en... Så 3 items på Orianna og 3 items på Ezreal, hvor vi virkelig skal se dem prøve at komme ud og presse deres fordel her, og virkelig prøve at se, om de kan få taget noget Baron eller flere Drakes, eller altså virkelig prøve at secure deres senere spil her. Ja, og de skal bare tage de extended fights her. De har altså noget damage på den her Ezreal, og det er simpelthen så poke heavy, at de sagtens kan stalle de her fights her. Stille og roligt, tage det stille og roligt, og så skal... Dem på Sejuani og Sion, de skal bare agere frontline. Ikke behøver at lade nogen over i engages her. Men altså, som du siger, ja, de her længere fights, de er virkelig gode for Edale. Specielt også på den her Morgana, lige så snart hvad. Hendes Q har omkring 8 sekunders cooldown lige nu. Det betyder altså, hver 8. sekund, så skal hele Wicked Gaming altså passe på, at de bliver ramt af en binding. For bliver de ramt, så kan det altså være store, store problemer for dem. Ja, altså, Dingleman kombineret med Rank Off, jamen så ser vi altså, at de kan gå fra 100 til 0 på meget, meget, meget hurtigt. Og Jeppe på træner, han skal altså lige have det her halvandet item endnu, inden at han virkelig kan svare på det pressure, de applyer. Og det er altså den her static chip, jeg meget, meget gerne vil se nu her. Fire Cannon er ikke lige den, der skal køres nu. De har simpelthen brug for Wave Clear, og simpelthen stalle det her gem her. Det er helt bestemt, helt bestemt. Og grunden til, at vi også, altså, vi ser det her, altså, jeg vil rigtig gerne se det her Wicked Gaming lineup virkelig spille til deres win conditions her. Altså, send Trundle ud i en sidelane. Jeg vil ikke se ham sidde sammen med det her team, for det er altså ikke det, som er godt for deres hold her. Det bedste for dem, det er altså, at Trundle han går ud, og så prøver han bare at apply så meget split push pressure her som overhovedet muligt. For lige så snart han gør det, så tvinger han altså Edale til at lave en beslutning, om den er god eller den er dårlig. Det er jo så op til situationen her. Men... Ja. Jamen der er nogle gange, at hvis du er the losing team, så er det faktisk en fordel, at modstanderen applyer det pressure på dig. Fordi at det der med, at jamen, når de skal til at group, jamen så når du fører, jamen så er der ligesom skal diktere spillet. Og hvis du ikke er hurtig nok til at tage de rigtige beslutninger, jamen så bliver du altså straffet. Og så har du som losing team en lille vej tilbage ind i spillet igen. Og nu har de altså en trolle, der på sigt her, og sagtens kan duellere med den her sejren her. Ja. Jamen, altså også, når Trundle går det her klassiske Ravenous Hydra, så ind i typisk et damage item mere, og så ellers tank, så kan han altså rigtig, rigtig hurtigt få dræbt de her towers her. Ja, jeg vil bare meget gerne se, at der snart kommer noget tank på ham. Ja, tank items på ham. Fordi jeg tror ikke, de når dertil.
at han kan tillade sig at købe et full damage item mere, og så begynder at først at tænke. De står altså i en position, hvor at Edal potentielt set kan lægge op til en Baron her. Og i hvert fald bait den. Og så på Baron. Ja. Der, vi ser ikke nogen Banner of Command her, hvilket undrer mig lidt, specielt når vi har en sign her i gamet. Ja. Jamen, spørgsmålet er, om det er det tank-item, vi skal se på Trunnel. Jamen, det vil faktisk give ret god mening, altså. Nu er han trods alt mod en Saiyan, og Saiyan han gør altså hovedsageligt AP-skade her. I hvert fald hvis han ikke skal helt ind og stå midt i waven her. Jamen, altså, det potentielt kunne betyde, jamen det er jo bare, altså så smider han en Band of Command, kigger og vinker lidt til Saiyan og siger, jamen held og lykke, du prøver bare lige at tage den ned, så clear lige waven her. Så banker han ned bare løs, ja. Ja, så må du vælge, om du vil slå på mig, eller om du vil slå på mig. Men ja, hvis du ikke slår på mig, jamen, så slår jeg på tower. Og ellers så danser lidt omkring hvad det tower her, og så ja, kan du egentlig bevæge. Og så er han faktisk foran igen. Jamen, altså, hvis han bygger det her Banner of Command, så putter han faktisk i en situation, hvor han siger, jamen, det er ligegyldigt, hvad du gør. Fordi enten så slår du på mig, og så slår jeg på dit tower, eller så slår du på minions, og så slår jeg på dit tower og går væk bagefter. Ja. Helt lidt fra minions, og så slår jeg videre på dit tower, altså. Det er den situation, Trunnel putter dig i. Ja, og så er det virkelig vigtigt, at Edal tager den rigtige beslutning. Og det vil sige, at pull the trigger et eller andet sted på mappet, og tvinge Trunnel til at svare cross map med hans CP også. Ja. Så de kan tage den her potentielle teamfight her, som de så faktisk godt kan vinde. Og vi er tilbage i game igen. Så vi håber, at issuesen er blevet resolved her. Ja, det er virkelig træls, at skal gennemføre, hvis det er sådan, at du sidder med en 200 ping. Og det er potentielt skal koste en teamfight. Ja, det er en rigtig, rigtig skidt følelse at have i hvert fald. Specielt med et game, der er så close som det her. Ja. Også nu her, hvor at de faktisk har været ude og tage et game mod et hold, som er gået clean igennem serien ind, eller season indtil videre. Jamen, det er en rigtig, rigtig stor moment, eller boost i momentum her i det her game. Jamen, også lige at lave den der flinch i deres armor på Edal her, og vise, at de faktisk godt kan defeases. Ja, præcis, det er. Det betyder rigtig meget både for holdet, der tager dem ned, men også for det hold, som bliver taget ned her. Det betyder altså, at de kommer til at skulle træne lidt mere og patche nogle op de huller, som de lavede i det her game. Så på den måde er det nok et improvement for hele CSD, at vi så dem tabe det her game. Ja, jeg tror måske ikke, at de er helt enige i den der, men altså. Det er som her, det er. det er jo, det er, hvordan man har med det, men. Ja. Ej, nu må vi lige holde øje med det her matchup nede i bund. Det er jo det mest spændende her af det hele. Det er, om Trunnel egentlig kan holde stand hernede. Jamen altså, det her matchup er i hvert fald mere spændende end sign-on matchup, jeg havde tidligere. Hvor Miki smuttede der. Til sidst sad jeg altså bare og snakkede om de her Banner of Command, hvis de stod og slog på hinanden. Ja. Jeg skæmte lidt mere i hvert fald. Jamen, det er jo ligesom at se Islanding og Tø, det er heller ikke. Ja. Vi ser faktisk, at Trunnel har så meget pressure hernede, han kan simpelthen bare gå op og tage de her Crocs'er. Så ja. Det er virkelig, virkelig vigtigt her, både fordi han kommer foran i XP, men altså også fordi han sætter dem bagud. Ja, og især lige de der Islandingerne, ikke? Der var min punchline var, at det er jo ikke ligefrem vanvittigt spændende at se på, men. Nå, nok om det. Kelki! Ja, men de får egentlig disengage ret fint her, det Brom Shield her. Oha, er det helt nok her? Vi ser altså Dinglevand lave en perfekt Orianna ulti her. Og Combato har måske lidt problemer her, nede i den her side lane. Det er rigtig vigtigt nu, at vi ser Brokeback apply så meget pressure som muligt, så han virkelig får Edal til at tænke over den her Baron, hvis det er det, han gerne vil. Ja, og der skal jeg virkelig bare skubbes hårdt ind nu her. Han skal blive med at vise sig i det her lane her. Og så skal han altså holde hans piller klar her, men det ser ud som om, han forsøger at trække op mod. Hvis han har stået i lane her, så kunne han have disengaget på den her og stoppet og drop den her teleport. Men tværtimod, så tager han altså en red buff. Virker i min optik igen. Altså, som det helt forkerte. Helt forkerte choice her. Jeg ved godt, at de ikke har super lækker snipe her, hvis det er fra Ezreal af. Ja, det skader faktisk rigtig, rigtig meget. Brokeback her på de tag her. Specielt med den her Miramana her. Ja. Hvis vi havde fået nu, så skader han altså også rigtig meget. Men havde de stoppet Combato,
i den her TP her med en piller, så tror jeg faktisk, at de her back off her, for de gik ikke vanvittigt hurtigt at tage den her. Ja, bærgen. Og de havde ikke rigtig nogen tank. Eller, altså, vi havde dem, som, men han var 50% HP. Ja, men han var slidt, Ja, præcis. Så jeg vil i hvert fald sige, det var miscommunication her, mis-execution fra Wicked Gaming her. Kan du huske, du sagde, at du ikke ville se endnu damage item? Nu har vi altså en sheen på den her Trundle. Ja. Så må det ikke, det betyder Trinity Force her? Det gør det. Jeg håber lidt, at vi var ude i en letspin i stedet for. Bare for at spice det lidt op. Bare lige for at throw det lidt off, ja. Ja. Men altså. Ja, det, man kan ikke altid lige få, hvad man håber på, men altså. Ja. Altså, build i sig selv giver rigtig god mening, men bare det her med, at han går op og tager det her rød buff, mens at en af her, de er på Baron, det viser altså, han er altså ikke helt kommet til den her split push en her. Nej, han står i sin position, hvor han sagtens kan tillade sig at gå op og dunke ham oven i hovedet og sige, ved du hvad, her er jeg. Og det er jo ikke sådan, at han går ned på 0,2 sekunder. Han har altså mulighed for at kan tage en extended fight på mange sekunder. Spørgsmålet er, hjemme i problemer her. Uha, den her Blade of the Ring King. En super slide fra Rengar. Rengar har spillet virkelig, virkelig godt hele tiden. Ja, prøv lige at se det her sejlige pressure her. Stingler man er måske i problemer, at komme ind med super, og jeg er en ulti her. Gragas, Psyche. Rengar får over væggen. Ja, spørgsmålet er, om vi er ude og se, om det kunne være game her. Psyche stemmer lige præcis afsted med livet behold her. Og der bliver altså lavet en par recall for at defend basen. Det her sejlige pressure, der kommer fra Brokeback, kan måske være ved det, der gør, at de kan holde basen nogenlunde i fornuftig stand. Han burde få ind her dem her. Jamen det ser sådan ud her. Jeg tror faktisk også bare, han kan fight Sion her. Ja, men spørgsmålet er, om der er for meget pressure i den her base her. De er altså 2 mod 4. Jeppe er tilbage op nu. Ja. Og nu ser vi ellers bare det her, og John Lulti tjekke ind her. Det så ellers lidt surt ud her. Inden da, men... Men ja, når man så egentlig kigger på det, så har de jo egentlig fået traded lige på lige præcis det punkt der med basen der her. Så det er jo ikke jordens undergang, men de er altså bagud, hvad der svarer til omkring 20% i guld på gaming. Men altså, jeg synes, at det her game, det er... Vi ser virkelig bare Ring of bare sige, hey, hold, I hopper bare på min rygsæk, og så... Så løber han ellers bare mod finishlinen her. Altså han har spillet virkelig, virkelig godt her. Og du kan virkelig se ham spille med confidence det her game. Ja. Og det er rigtig lækkert at se nogen have så meget confidence i både dem selv og deres hold til ligesom at gå for de her plays her. Ja, og især når de tillader og åbner op for muligheden for at lave de her plays her. Det kræver nogle gange ret meget opsæt for at kunne få lov til at få den her freedom. Det er også en ting, at jeg formoder, at hvis du er et LCD-hold som den nye AD carry, så er det nok også en af de ting, du kigger på her med, jamen, er han consistent, jamen, altså også, jamen, kan han lave de her plays, er han en, der ikke er bange for, altså bange for at gøre det hårde arbejde nogle gange? Ja, jeg synes, at der, hvor du skal se din AD carry, det er i Losing Games. Hvordan hans decision making er også. Især når det er, at game går galt. Hvordan er hans positioning? Hvordan er hans, hvad det hedder, mentality? Når det kommer til at spille defensivt, og ikke overforsere ting. Ja. Det er mere, at du ved, at det er sådan, at som AD carry, der ligger største delen af spillet på dine skuldre. Du har din midlaner, som oftest er en AP mage. Nogle gange en APC i form af en casual. Men har du en AP mage, jamen så skal den consistent damage, den skal ikke fra AD carryen af. Og det siger, at hvis du misstepper bare en gang i den teamfight, jamen så falder din DPS til 50%. Nu ser vi altså super engage her på IDLA her, og virkelig ligger i anden ulti her. Psyche er stadig lidt i live endnu, der falder han. Og Blom må også se sig slået ned. Det ser ud som om, at Brokeback, han forsøger at tage hele sit slagtet hold på ryggen, og forsøger at løbe ned mod enemy base her, men han må altså recall. Og se, at basen skal altså defendes nu her. Altså, super greedy defense her, altså. Yeah. De har Jeppe top og Brokeback midt, men alligevel prøver de defend, og det er altså bare kort, og det, yeah, det er også... Ja, men man kan så spørge sig, hvad er det for tower, de defender? Nu ser vi altså, Jeppe er stadig have noget damage her, men spørgsmålet er, om Esmond får ham. Det gør ham ikke helt. Jeg tror altså desværre,
Det her, det burde være gamet, ja. For Wicked Gaming, at de må se så noget her. Spørgsmålet om rank of... Eller må de? Sindssygt kæm. Så bare du er nede her, dem går måske her. Spørgsmålet er, om Marianne kan levere damsen. Og det lykkes godt nok for Idal. 2-1. KK til Idal. Og nogle virkelig spændende kampe, de har leveret til os her i dag. Rigtig godt spillet Idal, men samtidig rigtig, rigtig godt spillet af Wicked Gaming her. De kan være rigtig stolte af, og det her det er altså det første nederlag, der bliver rækket til Idal. Så det kan de være rigtig stolte af, vil jeg sige. Ja, altså der var mange muligheder for dem at faktisk begynde at tage det her game her. Så det synes jeg ikke, at de skal tage som et loss-loss. Altså. De skal også ikke føle sig slået ud her, nej. Nej, bestemt ikke. Og de gik altså ud og tog et 29 minutters game her. Jeg vil godt average games i LCS ligger omkring en 30 minutter og 40 sekunder eller 50 sekunder lige pt. Så jeg vil sige, at det var et ret fornuftigt game her, men den her Ezreal her viste sig faktisk at være game changer. Kombineret selvfølgelig med Kahir, det skal man ikke tage fra ham. Han leverede de bindings her, der gjorde, at de havde det her pressure i lane her, og fik sat det her vanvittigt gode rotation i bot eller early game. Jeg ved ikke lige, hvem der har shortcallet det, men vi så altså Orianna, vi så Sejuani simpelthen rotate ned i samlet flok her for call at Combato, du skal altså TP nu her, vi laver det her play her, får tre mand, og så får de det her first tower her. Jamen altså, rigtig, rigtig smukt spillet her fra Idal, vil jeg sige. Man kan tydeligvis godt se, at de har den her kommunikation på plads. De er altså klar på, når de ser mulighederne, så går de altså for dem. Det er noget af det, man skal rose rigtig meget ved de her hold. Ja. Men altså, Jeppe var stand-in i dag her, og jeg vil egentlig sige, at jeg synes, han har leveret et rigtig, rigtig fint spil. Det synes jeg også, helt bestemt. Ja. Det er selvfølgelig bare lidt ærgerligt, når du har en Ezreal, der kan tage en 25% af de HP her, fordi at han har et build, som han nogle gange har. Og det er jo bare, at desværre skal til standard i den her patch her lige have lidt mere, end hun skulle før. Før han slap hun jo igennem laning phase, mere eller mindre gratis. Og så stadig være den bedste late game hypercarry, der var. Og det er så svært ved at skifte en lille smule nu her. Ja, altså, hvis vi nu lige skal snakke om en hurtig en match MVP her, hvem synes du, den skal gå til? Jamen det spørgsmål er, hvem der shotcaller med. Jeg synes godt nok, Kalhir laverede rigtig, rigtig meget fra den her botlane af her. Og nogle spilskills, der sad on point i det her øl game her, som var med til at sætte den her lille snebold i gang. Og endte med en stor farlig Yeti i sidste ende. Ja, altså jeg synes helt klart også, at vi så Kalhir her på den her Morgana spil virkelig, virkelig godt. Men i den sidste ende tror jeg alligevel, jeg vil give den til... Nu kan jeg slet ikke sige hans navn, Rengoth her, fordi jeg synes virkelig han spillede med confidence, og det virkelig, han fik virkelig brugt den her lead her. Han fik virkelig vist, at han er altså en spiller, du godt kan give den her lead, og så vil han altså gøre noget med den. Ja, men jeg kan også godt lide, at han så vælger at gå det her virkelig greedy build her, men det er så fordi, han har identificeret sin position på teamet, og ser, jamen hvad mangler altså en stabil DPS her nu, hvor vi har taget en carry, og ikke en hyper carry, som man normalt er ude i. Og går den her try for os her, så det synes jeg, det er super godt spottet af ham. Ja. Men generelt vil jeg bare sige, altså hatten af til deres botlane, de spillede virkelig, virkelig godt. Ja. Men hvis det var det, så tror jeg egentlig, at vi er ved at være ude i de sidste par ord her, for aftens match. Jamen har du et gyldent råd, et dejligt citat, eller en sjov anekdote, du lige vil køre af? Altså, vi kan snakke om det, som mig og Miki, vi snakkede om sidste gang. Altså, de fandt faktisk ud af, hvad top lane var det her, den her series. Og det er jo store fremskridt, vi er ude her. Sidste game, så vi rigtig meget mid og bot lane i vores sidste series her i sidste uge. I den her uge sagde vi altså, at de bruger alle tre lanes. Så hvis vi fortsætter på den måde, så kan vi jo sagtens se nogle gode hold komme ud herfra jo. Ja, og jeg synes altså, kommunikationen virker som om, at den er ved at være en del skarper. Der er selvfølgelig altid noget, der kan justeres på, men det er altså hele vejen op igennem alle teams, det her, der kommer. Og det kan være svært, både når du foran og når du bagud, og så egentlig også tørre at tage det her valg her, og sige, ved du, nu går vi altså all in på den her execution, vi skal have kørt her.
Og det er ligegyldigt, om du er 5k foran, eller om du er 2.000 bagud. Så. Jamen, hvad det hedder. Hvad skal ordet for i dag være? Jeg tænker, det skal være, husk at tune ind igen i morgen, hvor der er endnu flere games derfra LCD, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og der skulle det vist gerne, der starter den igen, ligesom, der starter på samme tid som alle andre gange. Ja. Og der er det, hvis jeg lige skal være helt sikker, så Supernova. Er det Supernova GG Sport. Det er jeg sikker på, det skulle nok også blive en rigtig god matchup. Det er to af de hold, jeg har placeret i den top 3 der. Ja, så, du har faktisk lavet power ranking fra, det har jeg lige, ja. fra uge 3 her, og nu er vi inde i uge 4. Ja, så det er to hold, som jeg tror i hvert fald godt kan komme op og butt lidt heads, og det kommer også til at vise, hvor gode GG eSports som måske lige er. Så ja, den kamp, jeg ser meget frem til. Ja, de har jo taget tre wins her ud af tre kampe her. Godt nok, hvad det hedder, to series af 2-1, og så en 3-0. Så Supernova skal ud og tage en 2-0, hvis de virkelig vil gøre sig forhåbentlig om at komme virkelig på en god side af Good Game eSports. Eller ja. Så stikker Good Game egentlig fra land af. Det gør de, ja. Men så tror jeg, jeg vil lade det være de sluttende ord herfra. Og så håber jeg, at vi ser i morgen til endnu flere gode games fra LCD. Men ellers så takker vi af herfra. Kan I have en god aften.